Og så kom Instagram, og så lagde jeg egentlig bare nogle billeder op, som jeg fandt på min Instagram-profil dengang. Og så begyndte folk ligesom at sende ind til mig hvad de selv så. Så jeg sad på toilettet og sad og råd med Instagram mellem regninger og kvitteringer og alt muligt andet. Så blev jeg ansat som journalist. Så jeg gik fra bogholder til journalist. Fuck, jeg har brugt meget tid på min telefon, mand. Det er jo helt vildt. Altså, mm -hmm. Det er jo i gamle dage, jeg sad for et og, eller seks om morgenen til et om natten hver dag i flere år. Det er jo lidt, sådan, det er jo lidt som en stand-up, hvor der går op og fortæller en joke, som man, ah oh, ja, det er ligesom, du ved, vi kender en eller anden. Og så kan det godt være, at du er så kedelig, at ikke nogen gider følge med. Så skal du nok ikke lave det. Nej, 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 nej. Ingen ønsker om at blive sådan, hvad skal man sige, mega kendt eller nej, nej, nej Skatten. Nej, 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 overhovedet ikke. Fordi du har troede af det med din forretning. Troede, ja, men også nysgerrig på en eller anden måde. Det vildeste er, det første jeg tænker på, da jeg ikke kan komme ind på profilen der, det er lettet. Åh, oh, hvor nice. <laughs> nej, men du det? <laughs> ja. Var du inde og se øh, ja, man, til fodbold går? Ja, ja, ja. Øh, hvad hedder det? Ja. Øh, men jeg, jeg, drak en øl, jeg kan sgu ikke rigtig, øh, altså det er jo en sent kamp i klokken lidt i 12 ikke, om aftenen. Men, men må de, de må da ikke servere øl under Champions League? Oh, der er i hvert fald masser af bajer her, vil jeg sige. Nå? Det går, at der var mindre procenter. af. Det tror jeg sgu ikke. Det snakker det i hvert fald ikke om. Jeg har bare fået at vide, at uh, under Champions ja, at de ikke må servere øl det og non-alcohol policy. Ja, ja, det er du ret, ret i, men det var der sgu ikke noget. Vi drak der masser af øl, eller Nå? folk gjorde i hvert fald derinde, hvor jeg bare... Men det var også sygt, at Bayern i går, at, de var, at de, FCK de kom foran 1-0. Oh ja, altså, jeg er jo FCK-ambassadør uden at vide noget om fodbold. Men, ja. øh, men jeg blev blevet tilbudt det en gang for nogle år tilbage. Jeg tænkte, at det skulle sgu ikke meget grinere. Så er der ingen gang med mig, at se, se kamp, Ikke? Øh, men ja, der var fed stemning. Vi sad og snakkede om, at de ville blive sygt bagud. Vi skulle heldigvis hvis det bare blev 3-0. ikke Eller hvad ved jeg. Jo. Men øh, er de ligesom scorer, os. Så sådan, what the fuck, det her er sindssygt. Det her, ja, det, altså, de spiller voldgodt FC København. Ikke? Og det er jo, jo øh, også dengang, de mødte Galatasaray. Der, ja, og det, ja. de, de var for, altså, hvis de, hvis, øh, der, han ikke har fået det røde kort ja, der, så ja, havde de fucking ja. også vundet. Men der altså. var noget med, de snakkede om, at der var off eller et eller andet mål. Frispark, der var et eller andet, hvor der, øh, København faktisk godt kunne have fået mål, men der blev dømt et eller andet. No. Vi sad og så det på replay under kampen for, for tv. Jeg no. ved sgu ikke, men, no. ja, men der var god stemning i hvert fald. Ja, der, er det er fyldt far... stadion også. Jo, jo, jo. jo. Der er også de der Bayern-fans der, de var fandme også vilde. De fyrede bare op for altså, hvad hedder det der lys ting der. Romelys. Ja, og jeg tænker bare fuck, de må have fået en stor bøde. Altså, Jamen må man ikke? Altså, fordi jeg føler, at FCK de gør det jo også hver gang selv. Du får bøde hver gang. Altså Nå. Er rigtig høje bøder. Er det, det klubben, hele... der får bøde? Så... Ja, det er klubben. Og så bliver de også straffet, når de skal på udebane. hører det, de snakkede om. Nå. Så det er, de skriver også på skærme stop det der, ikke? Altså, jo. Jeg så lige, FCK har fået en bøde på 250.000 for landbanner banner her for nylig. Nå? Ja, der er nogle ret vilde bøder med det der. Det... Var, det, var det på grund af, at det sig Sarai der noget, måske? Jamen, det var et eller andet, hvad fanden var det, noget med politiet eller sådan noget, gør en politimand sur. Og så var det klokkeslet, jeg forstår det ikke helt, men det fik Nej. de en bøde på 250.000 her for nylig så det, det, det jeg synes, det, det. var de kampen, kom bare høre, puff, så tændte de de der rum og lys, ikke? Ja, fuck, det var også meget for dem. Men det er jo også, det er, det var sådan lidt en gladiator, moderne gladiator-stadion, ikke? Ja, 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 ja altså, fodbold, ja, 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 det, jo, det jo, er sindssygt. Det, jeg, jeg er, fedest, det jeg er, jeg er Jeg har tit derinde og så og se de kampe, der nu er, ikke? Så det, det er sgu meget sjovt. Men du ved ikke særlig meget om... har jeg ved ingenting om fodbold. Jeg fandt så også ud af, at, at, at jeg kan også se koncerter derinde mm. også. Det, det er jo endnu federe. Jeg kan bedre lide musik, hvad siger en end, end, sport som sådan, mm. sådan, ikke? Og så, så var så vi sådan et loungeområde der, hvor man får mad og og sådan noget, så det er sgu egentlig er en rigtig fin løsning. Så ja. du, kan, du kan få lov til at se alle koncerter derinde også? Mere end mindre, ja. Øh, øh og Suspects nye, <laughs> ja, de var, der også. var jeg faktisk i udlandet, men, men ellers så, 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 er der sådan, så får man sådan en invitation, hey, på søndag. Så er det, det er lidt parken og entertainment, du er... Ja, det kan man godt sige. Ja. ja så, ja, er, ja, men, er det igennem Lars Sejl? eller er det... Nej, et... er det er det jo egentlig øverst op ikke? Men, jo. men det, det er jo sådan en ambassador club, tror de ja, kalder det. Ikke? Ambassador club, ja. ja. <laughs> det er meget fornemt. Men det er bare sådan, det er bare hyggeligt, dejlige mulige mennesker derinde. Jeg ved ja. ikke, hvorfor jeg er sag øh, mm. rigtigt ikke. Jeg bor i Aalborg nu. Ja. Øh, men jeg ved ikke hvorfor Randers FC ikke har givet mig det. Det er også sådan lidt. Det skulle det jeg give. Jeg har faktisk ja. været på Randers stadion en gang. Mm. Inde på banen. Jeg, var, jeg skulle overleve i Randers i 24 timer, da jeg var på Metrospress i gamle dage. Så... Der skulle du være. Overleve i Randers i 24 timer. overleve. Meget... Ja, ja, du ved, men jeg blev fandme også troet mange gange. Det var, <laughs> <Ja>. <laughs> det var en god, det var par gode dage. Ja, det var en god tid dengang, at der kørte så mange memes med, ja, med Randers. Ja, det var også kedeligt sidst, ikke? Men, jo. altså, men ja, det er lidt nemt at, at tage den på den måde. Jeg men, kørte faktisk mit brand meget dengang. Jeg startede ud med alt det Laver ja. med, med, jokes som rander sig. Jeg var ja, ja for Randers, ja, ja, ja. det er en genial måde at markedsføre sig selv på. Det er jo det. Altså, jeg snakkede også, jeg var i P1 på, det var også mange år siden, og jeg talte med Randers borgmester dengang, og hmm. de, så, så, hvorfor gør de ikke bare selv sjov med sig selv? Så er det jo ikke sjovt for andre at gøre det, vel? De, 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 de har noget selvironi omkring det. Så, så er det jo på en eller anden måde, så owner de den jo. Men det gad de fandme ikke, og de brugte ikke mange millioner på ligesom at lave de havde slogan, der hedder Randerledens, tror jeg, eller sådan noget. Ja, det var ikke helt Ja, det ved jeg ikke, hvad de har tænkt med det, vel? Det er som nogle boomers, der har været det over det markedsføring der. Ja, men jeg tror, jeg, jeg tror Randers, altså sådan nogle, når, når, vi snakker om en, en, by, så er det jo meget det kulturelle og turister og sådan noget, så vil de ikke prøve at åne det der, fordi det tiltrækker ikke lige frem turister, tror jeg. Nej, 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 nej. Men, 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 ja, det, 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 har stoppet lidt med. Det, den er ligesom død lidt for mig i hvert fald. Ja. Mm. Jamen, ja, Anders Hemmingsen, vi, vi, er faktisk i gang. Fedt. Så, øh... jeg håber ikke, jeg har sagt noget dumt indtil videre. Men, øh... Ej, vi har bare snakket om fodbold. Du ja. har bare sagt, at du ikke ved så meget om fodbold. Nej, men jeg synes, øh... det er fedt at være i parken. Og jeg støtter op, og jeg kan godt se den her fællesskabsfølelse, der er derinde. Ikke? Og sidder og snakker med nogen, og så kan man godt spørge lidt dumt. Hvorfor er det? Jamen, det er fordi sådan og sådan. Ikke? Nå, det er sgu egentlig meget. Så ved jeg det til næste gang. Ikke? Så det, det, er jeg virkelig glad for, at jeg er blevet mm. ambassadør derinde. Det synes jeg er skide sjovt. Det er også fedt altså, øh, at komme ind hver gang, der er fodbold, musik, alting, altså, og, alle de mennesker. Ikke? Altså, jo, Og, Så bruger og... det til at se mine gamle venner for, for jeg, som jeg er vokset op med, og sådan hey hvad skal du på søndag, og, sådan, og så går vi skulle ind og få en øl derinde. Det er også en måde at se folk på. Må så du må tage en plus one med? En gang imellem får lov til at tage en med. Ikke? Okay. Øh, men der er ikke så mange af mine venner, der er. De er alle sammen Brømpi-fans, så der er lidt af <laughs> men, øh, men det er skide hyggeligt at være der anden og, og få en god kamp og noget god stemning. Jeg har set rigtig mange øh, kendte mennesker og influencers i hvert fald, at de alle sammen er i parken og sidder der i VIP-området, så jeg tror, de har en del af øh, de, de, de <clears throat> vanskelige stykker, som, som både musikere og også bare firmaer, der har købt sig plads derinde, og Så, så det er rigtig godt øh, blandet folk, folkefærd, der mm. er derinde. Så det, det er sgu egentlig ret hyggeligt. Og så har vi været nogle stykker. Jeg har jo kun været der to-tre år, tror jeg, så er der nogen, der har været der længere tid og er mere engageret og, og, og større fans og så videre. Så man, men vi er sådan en lille hold, som, som nærmest mødes hver gang, der var kamp derinde. Det, det, synes jeg næsten er det hyggeligste, at vi ligesom mødes med nogen, øh, også nogen fra ens branche, men også fra andre brancher og sådan noget. Hvad fanden de, vil de gå og rode med, ikke? Ja, ja. Så det er jo det er en form for netværken, ikke? Ja. Det er jo, jeg hader over netværk. Det er så <laughs> klistret og, og så kedeligt og så tørt, men, men det giver det faktisk god mening, fordi man er der ligesom for noget andet. Mm. Så det, man kan godt, godt tale om nogle ting, og så, vi er jo egentlig for det her, så nu handler det om det, ikke? Så det, det så op til, hvis der er en kamp eller et eller andet, så kan man sidde og snakke om alt muligt andet. Og, det det. og så når kampen er i gang, så er det lidt irriterende. Har du set det der? Sådan jeg sidder og prøver at se det det. fodbold. Det, det. Så det er en perfekt mulighed for ligesom mm. at, at, kunne tale sammen om alt muligt, ud over fodbold også selvfølgelig. Det gider de godt snakke med mig om en gang imellem. Men når du ser det på tv kontra et, et stadion, ikke? Altså, der er jo en kæmpe forskel. Altså, det er meget og... fedt at se, men jeg føler, man er sådan øh, hyperfokus på den kamp, der i forhold til, når man ser på tv. Men jeg sidder jo, altså igen, jeg er jo ikke sådan helt inde i fodbold. Jeg kender der nogle af spillerne og sådan og sådan, men, men alt det der op til og under, han, han har skadet ham der, nu skal vi spytte, og det er fedt, han kommer ind nu, fordi han, altså, det ved jeg ikke så meget om, men jeg bliver sindssygt grebet stemningen, jeg er inde og rejser mig på og råber, og du ved, jeg ved ikke, ikke så meget om det, men jeg bliver syg og grebet og det der, ikke? Og, kan du også fad, eller sådan noget? Nej, det gør jeg <laughs> ikke. Ikke holder på meget, jeg kan måske lige... Så så så, eller et eller andet, ikke? Men, jo, jo. Men, øh, men det er meget øh, tilforladeligt, men, men jeg kan godt mærke, at det er fandme, man kan godt mærke, at man bliver reddet med af det, mm. helt vildt, så det er jo en fed følelse, øh, når man ikke ved så meget om sporten, men stadig godt kan få den her fornemmelse af, at øh, det er sgu vigtigt det her, og hvor er det fedt, og, og, og stemningen også derinde, som ligesom fuldt gør det. Ikke? Det, er jo, det er jo for alle, jeg tror rigtig mange også, øh, familier og sådan noget, de tager derind bare for grund af stemningen. Ja, ja, altså... det er stemning, øh, så, så det er jeg virkelig glad for hvad anden gang en gang imellem. Anders, hvis nu jeg skal kalde dig noget, altså jeg vil kalde dig nok formentlig Danmarks største Instagrammer, influencer, hvad kalder du egentlig dig selv? Det ved jeg sgu heller ikke helt selv, altså jeg er vel bare influencer, det er jo lidt en negativt lavet ord efterhånden, der er jo også mange, der ødelægger det at være influencer, så er det ved med en sæson af Paradise, og så er de influencer, og så bliver lidt som smadret fuldstændig, men det er jo egentlig, altså oversat er det vel at influere folk på en eller anden måde, og få dem i hvert fald have en, en holdning til noget, og vise dem noget, som de kan iagtage, debattere, øh, grine af, smile af, hvad ved jeg, ikke så, så det er jo en slags influencer, øh, jeg er i princippet. Altså jeg plejer at kalde mig selv for, øh, jeg havde også ordet influencer, mm. netop fordi der er så mange, øh, lad os sige, reality deltagere eller andre, man bliver sat i en boks, når man oh, kalder oh, sig oh, selv, oh. så jeg plejer at kalde mig selv for content creator i stedet for, ja. øh, fordi at, det, jeg synes bare, at ordet er mere professionelt, og, ja, ja. og, og jeg føler ikke rigtigt, at jeg laver det typiske influencer-indhold, som andre måske laver. Ja. Æh... Men, øh, men ja, det er, jo, det er jo sjovt, hvad, hvad, navn man lige skal sætte på mm, mm. det. Ja, fordi jeg er jo ikke rigtig content creator, i og med, at jeg ikke laver mit indhold selv. Jeg videreformidler det i princippet, så jeg er sådan en mellemmand, kan man vel sige. Sådan mellemmand. med min DJ, eller du ved, sådan spiller andres musik, spiller andres spiller videoer i princippet, ikke? Jo. Så sådan, det er jo bare, jeg ja, influencer, for så er jeg også, øh, så er jeg også udgivet par bøger, så er jeg også forfatter, uden at være rigtig forfatter på den måde, vel? Ja. Øh, men, og så er jeg... Uh, journalisten på ekstrabladet også, mm. ud over det. Uh, så jeg laver sådan lidt forskelligt. Uh, men ja, altså, uh, hele motoren er Instagram, kan man sige. Ikke? 100 procent. Og hvordan kommer du i gang? Altså, hvad er din historie og baggrund for? Uh for, for, Anders Hemmingsen, at, at, den er blevet så stor i dag. Hvordan kommer du i gang med det? Jamen, jeg tror egentlig, det er øh, rent hobby altså, og, og, noget balance, der skal til i mit liv. Jeg sidder egentlig som bogholder i Danmarks Radio og sidder og støver økonomi. Jeg ja. sådan, der giver Blackman løn, og dengang var jeg ikke ude på DR. Og... Så du ved, hvad Blackman han tjener? Ja, han, ja det ved jeg. hvad Blackman <laughs> <laughs> tjente dengang, måske? Ja, dengang. Øhm, hvad overstil var det? Jamen, det er jo tilbage i, hvad er det er jeg startede i 2007 i Danmarks Radio, så var der i 6-7 år, år, så det er nogle år tilbage, at jeg ligesom sad der. Mm. Øh, og jeg har, og det, det var meget sådan økonomital, moms, skat, og det sagde mig ikke så meget, men Nej. nu var jeg derude. Huset var sjovt. Jeg ville hellere være der, end jeg ville være i Nordea i princippet. Hvad, ikke? hvad har du af baggrund for det? Jamen, jeg, er bare, jeg er handelsskoleelev. Okay. Øh, jeg startede på HH i Lønby. Det var før finanskrisen. Du er virkelig gammel. men <laughs> øh, men det, der var meget, øh, der blev virkelig smidt penge efter alt muligt. De havde BMW-klubber, de fik hommer i fødselsdagsgave og alt muligt andet. Det var sgu ikke lige mig, så droppe ud af Lønby Handelsskole. Tog til øh, Arizona på par måneder. Og besøgte en gammel onkel og kom hjem igen og startede på HG i Ballerup. Det var noget skifte ja. fra det sådan lidt, og så, altså ikke noget om med Ballerup, men det var i hvert fald noget andet, end, end, det var i Lønby. Og så i den forbindelse med handelsskole, der skulle jeg elev praktik, og der kunne jeg vælge mellem ILVA eller Danmarks Radio, og så valgte jeg DR. Og så sad jeg egentlig som bogholder derude, administrationselev, tror de kaldte det, og tænkte, det her det er, altså, jeg gider ikke lave det økonomi, men, men, det andet, nu, jeg var, fik lov til at lave nogle formiddagsprogrammer, som sådan lidt til rette ligger, og sendt, øh, når lytterne ringede ind, så var der meget der videre men til studiet dengang. Øhm. Så, ja, så du fik lidt andre opgaver end ja. og det jeg skulle jeg jo aldrig have fået, jo, eller på tippet, mm. fordi så begyndte jeg sådan, det er faktisk meget sjovere det andet, at være lidt mere kreativ. Og jeg har altid syntes, det var sjovt. Jeg har altid lavet hjemmesider øh, og, og blogs og på den okay. måde. Jeg havde en musikblog også en gang, som var en af de største i Danmark, sammen med en ven. Øh, Hvad øh, hedder den? Den hedder Hejven. <laughs> Hejven? <laughs> Funk som SE. Nå? Ja, vi kom på Rosby En svensk feld. hjemmeside? Nej, vi kaldte den bare... Det var ikke... Det var dansk. Nå? Men, øh, den hed bare SE, ja. Øh, så til jeg altid synes det var sjovt at på en eller anden måde udgive noget, øh, om det må musik eller, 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 eller billeder og video, og ligesom på at få folks øjne, kan man sige. Også dengang i folkeskolen, der havde lavet hjemmesider, der var der også nogen for ligesom at få skolen til, åh, oh, det er ja, der har den der hjemmeside. Så på den måde har det altid været lidt baghovedet, og skulle udkomme et eller andet. Det er da meget vildt, at du øh, har lavet hjemmesider og sådan noget. Det, mm, det, det, det var jeg... dengang, det øh, lyder igen gammel, der var der sådan en webbyen af hvor man kunne mm. lave en gratis hjemmeside. Det var jo kæmpestort dengang. Ellers skulle jeg du kan sidde godt huske og, det lidt. Skulle du sidde og html-kode og alt muligt, det kunne jeg jo finde ud af. der kunne jeg lave en hjemmeside, trykke og klik, og så var den ligesom ude. Ikke? Det var jo mega sjovt. men klippet øh, klip til, at jeg sad i DR og stadig har det der, at jeg gerne vil udgive et eller andet. Og så var der jo Facebook selvfølgelig, som jeg lagde nogle billeder op på min private. Jeg synes, det er sådan humor at vokse op med, med humor i min barndom også. Min far er meget humoristisk, så jeg ligesom fået det med blodet af, af, af sådan ironi, og på den måde dansk humor har altid synes var sjov. Mm. Øh, og så kom Instagram, og så lavede jeg egentlig bare nogle billeder op, som jeg faldt på min Instagram-profil dengang. Øh, Jamen, hvordan finder du de der billeder? Jamen, det var jo 20 stjålet fra USA, og der er ingen i af mod landet, og sådan okay. bare sådan, he he, og noget, man sådan, jeg har altid haft en eller anden overskrift, hvor man kunne skulle relatere til det som dansker, uden rigtig at tænke mere over det. Ja, øh, hvornår var det? Var det i... Ja, ja, det så... var da Instagram startede næsten. Jeg kan ikke huske, så fanden over det var. Var det i de 11 eller 12 ja, eller sådan noget? Ja, 11-12 stykker, tror jeg. Mm. Øh, og så, så ved jeg ikke, så synes jeg, det var, det var nemmere for folk til at grine, eller kunne relatere, hvis du var fra Danmark. Mm. Altså, det var da logisk. Altså, i stedet for, at det var USA og store biler og kæmpe Walmart og alt andet, så var det nemmere, hvis det var super og netto. Det tænker, at det var da mere relaterbart i princippet, ikke? Jo. Og så begyndte jeg at finde nogle billeder, der lignede over fra Danmark tror jeg. Og så lagde jeg det op. Også bare ren hygge. Sådan, hey, det er da da meget sjovt, det her. Og så begyndte folk ligesom at sende ind til mig, hvad de selv så og det gik der lang tid med. Sådan, hey, Anders, jeg har lige set det billede. Og ude i det, jeg snakkede også om, det var mig, der havde den der Instagram-profil, hvor, hvor det ligesom... Ja, lang tid går der sådan? Der, der, går mange år. Altså, det, er ikke, fordi, jeg har lagt det billede op, og så er det bare stukket af. Mm. Altså, det er taget sygt lang tid. Ja, for jeg tænker, at folk de begynder jo ikke bare at sende noget ind til dig lige fra starten mm. af, at du måtte selv have postet et eller andet i en, nej, nej, en lang overperiode. Det er jo det. Var det. Altså, det, Jeg tror bare, at folk ligesom, det ind, og sådan, de kunne godt se ideen med det. Altså, ja, så laver jeg billeder op mig selv en gang imellem. Så, det gider jeg sgu egentlig ikke så meget. Jeg vil hellere mm. koncentrere mig om de her sjove momenter for, for det er jo lidt sjovt, fordi at, at, at nu siger du, at du lavede noget op med dig selv, fordi din Instagram hedder jo Anders Hemmingsen, dit, dit rigtig borgerlige navn. Det er jo det, ikke? Det, det er øh, også det, jeg pejlemærke om, at jeg overhovedet ikke tænkte noget med det her. At det er jo bare rent mm. hygge og, og sjov og hobby, og synes, det var skideskægt. Og så blev det bare større og større, og så kan jeg huske, at jeg skrev en biografi dengang. Send ind, hvis du ser noget sjovt. Så nå, så ligesom, nu er det ligesom det, det går ud på, tror jeg. Ikke? Og så ja. blev det større og større, mens jeg sad ude der Så jeg sad ud på toilettet og sad og med Instagram mellem regninger og kriterier og, <laughs> og alt muligt andet. Så, så det er egentlig bare vokset så stille og roligt større og større. Jamen, hvor hurtigt går det? Altså, hvor, hurtigt, øh, hvor hurtigt når du sådan en pæn størrelse og komme op i... Det de... går sådan okay hurtigt. Altså 10.000 følgere fik jeg i hvert fald på, par måneder, tror jeg. Og det er også... Halvt ja. måske et ikke? Mm -hmm. Så, så, men jeg vidste, jo, det var der mange, men jeg vidste, det var alt det nyt. Er det mange? Det ved jeg ikke. Jo, det er mange. Det var mange mennesker, men det, det var meget nyt det hele, så jeg ja. vidste ikke rigtigt, hvad fanden skulle gøre med det her. Øhm, og så, øh, så sidder jeg stadig ude i det her, og så den dengang, gratisavisen der var, Sport øh, spurgte tit til min opslag. Der var jo, ligesom jeg selv synes, det var spændende, der var en historie, så synes medierne også, at der var en, en sjov historie i nogle af de her billeder her. Og de skrev nærmest til mig og dagligt, om, hey, Anders, du har lagt et billede op af en, en grønhandler på, på, hvad hedder det, bagsvær, eller hvad du var. Hvad, er, findes han, og har du noget kontakt på? Det? Ja, men han hedder det, det. Nå, okay, så dagen efter. Hey, Anders, du har lige lagt det her op. Det regner i søvn. Kan du, altså hele tiden, ikke? Så jeg, og jeg sad virkelig og var kørt træt i det der. Hver gang jeg havde mus samtale ved dagen, så spurgte de mig om, hvad fanden jeg lavede her, fordi at, altså, de kan godt mærke, at jeg brændte måske for noget andet, ikke? Mm -hmm. Så øhm, så spurgte jeg om etårspresset, at de måske snart havde et job til mig, med alle de der efterspørgelser, de kommer med hele tiden. så Det ville de sgu gerne. Så blev jeg ansat som journalist. så jeg gik fra bogholder til journalist. Uden at, uden at have en journalistisk uddannelse? Overhovedet ikke. Ingen ja. uddannelse. Men journalist er jo bare ikke en beskyttet titel, så det Nej. stod der bare ved mail -siktatur. så er jeg sgu journalist. Nå, okay, så prøver vi det. <laughs> Fedt. Øhm, så, så det er lidt slag og slag, hvor så instagram profilen blev også større og større, og så blev jeg sådan en reporter dengang fra Metro pres jeg Blev sendt til Mexico et par gange for at dække Paradise og på Reality. No. Øhm, og har været alle mulige skøre ud ude og dække X-Factor og sådan nogle ting. Så, hvad, hvad, skulle du så lave, når du er og dække Så var jeg jo Paradise. ligesom figuren jo for ham for Instagram der, som mm. nogen havde set navnet på, og sådan noget. så var ligesom bare ham, og på en eller anden måde, så øh, kunne jeg få lov til lidt mere, i og med, at jeg var ikke en klassisk journalist, Nej. sådan, du, øh, hvor du vokser op, er død, du. den der lidt hardcore nogle gange tilgang til til personer, så var jeg lidt med ham, den der mundre, stille og rolig, som de måske fulgte på Instagram, så det var en eller anden nemmere brug til at tale med dem, det var hyggeligere på en eller anden måde, ikke at jeg godt kunne stille et spørgsmål, men det var lidt mere, det var nemmere overgang til ligesom at, og have en dialog med dem. Ja, fordi de formentlig kendte din Instagram i forvejen, ikke? Jo, altså... præcis. sådan, Jeg var jo ikke en eller anden journalist på Metroidspresse, eller hmm. hvor jeg nu har været henne. Så, så det, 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 det fungerede ret godt. Og jeg havde også mig selv med i det. Jeg prøvede også at finde nogle vinkler og personer, jeg ville snakke med, som selvfølgelig passede ind i profilens univers. Hmm. Øh, nogen, man havde set før øh, et eller andet sted. Ikke? Så da der var så blev det opkøbt af BT, og så blev jeg ansat der. Mm. Øh, og så fik jeg en manager ud på BT, uh, ja, så, så blev det virkelig seriøst, <laughs> så skulle der høles nogle penge hjem ikke? Jo. Øh, og så, så, så det sidste år jeg var på, på Berlingske hvor BT er, der, der sad en af deres afdeling, en der lavede rent øh, kommersielt indhold, lavede ikke noget journalistik overhovedet, mm. øh, og nu er jeg så lige rykket over til Ekstrabladet, hvor jeg laver en blanding af journalistik og marketing Okay. Og hvad, hvad brænder du mest for af de, de to ting? Det er faktisk svært at sige. Altså, nu er jeg skifte skiftet fra fordi jeg savner det der Jeg synes at jeg godt lide at lave en god historie. Mm -hmm. øhm, mange af de ting, der kommer ind for, for følgende, er der nogle sjove historier med. Og jeg kan ikke nå at poste det hele, og noget passer slet ikke ind hos mig, hvor det ville være bedre end en journalist, ligesom gik med historien. Så, så jeg kan godt lide at lave begge ting. Jeg synes også, det er sjovt øh, rent kommercielt, det ved du måske også selv, at og man får en opgave fra en kunde. Mm -hmm. altså, prøv, vil vi gerne ud med det her. Hvordan fanden løser vi det, hvor det ikke bare lugter af reklame med det samme? Ikke? Det synes no. jeg også, at man skal tænke lidt ud af, af boksen ikke? Og, og, finde på nogle kreative idéer, og så samtidig have en kunde med i at holde dem i hånden. Prøv, det skal nok gå. Vi, vi har prøvet det før. Vi ved, det virker, det her. Ikke? No. Og så slår det løs, og så 7 i 13, at det så virker. Ikke? Så jeg gør lige begge ting. I princippet er det jo lidt at skulle få folks opmærksomhed, eller om, om det er for sjov, eller om det er en kommersiel reklame, så er det lidt det samme jo et eller andet sted, at man ligesom skal have et, et ikke for en, følger følge om, det er sgu egentlig fint nok det her, ikke? Og du er også, altså man kan jo sige, du, kan jo, du bruger din profil som et levende bevis på, at du ved rigtig meget om markedsføring, fordi mm. at man kommer jo ikke bare sovende til 1,2 millioner følgere, så skal man vide, hvad, hvad, folk de gerne vil have, og det er jo en kunst i sig selv ja. at vide, hvad folk de vil have, og det tror jeg, der er lidt mange nogle gange, de glemmer, at jeg har set i hvert fald noget kritik, du har fået, det er meget, at om øh, det eneste, du gør, det er bare at og, og reposte andres ting, og det er der sgu ikke noget svært ved. Altså, hver gang folk siger sådan noget, så sidder jeg og altid og tænker sådan noget, hvorfor gør du det så ikke selv, hvis mm -hmm. det er så nemt? Det er det samme, folk siger, hvis de kan sige noget til mig, det jeg har lavet før i tiden, eller ved andre, så, det bare sådan, så gør det selv. Hvis du kan gøre det bedre, hvorfor sidder du og kritiserer dem ja, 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 og siger, ja. det er så nemt, så går du ud og gør det selv. Ja, ja, Men det er jo, når man først ligesom har skabt et eller andet univers, som folk kan se ideen i, mm. og man har en eller anden tillid til, at folk kan forstå det, hvad det går ud på, så er det jo nemt, eller det er det jo ikke, men det er nemmere, fordi du får meget indhold ind, som du kan vælge ud fra i princippet. Ikke? Men du skal ligesom bygge et eller andet univers op, som, som folk kan forstå. Og i det univers, som du også nævner, så er der nogle målgrupper, som man så skal have styr på, hvem at de er, så de gider at følge med i princippet. Ikke? Jo, det øh. handler jo lidt ligesom om, øh, hvis, hvis, du tager en grafiker, ikke, der har brugt 10 år af hans liv på at blive pissedygtig til grafik og, og opbygget evner i Photoshop eller hvad de nu ellers bruger, Og han har lært så og så mange skills, og så kan han lave et produkt til en virksomhed på det ved jeg, øh, en time. Mm. Skal han så kun timelønnes for en time? Ja, ja, det er, det. Er, er han så dårlig, fordi han er hurtig? Altså, Det var fordi, han har opbygget alle de skills i så lang tid, det så det kan godt være, det er nemt for ham nu. Men rejsen derhen til har jo ikke været nemt. Nej, nej, Alt nej. det hårde arbejde er sket tidligere. Det kræver meget tid. Altså, det, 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 tager lang tid. Det er ikke fordi, jeg skal sidde og være op, men fuck, jeg har brugt meget tid på min telefon, man. Det er jo helt vildt. Altså, mm -hmm. Det er jo gamle dage, jeg sad for et og, eller seks om morgenen til et om natten hver dag i flere år. Altså, man bare sad hele tiden og blevet sådan helt skør i hovedet. Ikke? Og man er også meget fraværende. Altså, det kan jeg jo mærke for alle mine eks der sidder derude, ikke? Altså, du ved, at øh, jeg har fandme været kedelig at være sammen med, fordi jeg har bare ville synes, det her var så sjovt, og det var spændende, og det var ligesom min, min levevej på en eller anden måde lige pludselig. Jeg gad sgu ikke tilbage i økonomiafdelingen på Danmarks Radio. Nej. Nu er det ligesom det, jeg satte sat tid på. Ikke? Så kræver det sgu også bare, at man bruger noget tid på det. Øh, så det, det har taget lang tid at bygge op. Og, og, og ja, det ved jeg ikke, har en mavefornemmelse om, hvad, hvad folk vil have. Det ved jeg ikke. Nogle gange kan jeg jo ramme helt skævt. Det, ved, så, så, det er overhovedet ikke sjovt det her. Så går jeg mm. og sletter det igen. Ikke? Det, oh, det, det tror jeg var sjovt. Ikke? Øh, men, men ja, det tager tid også at bygge det op. Og, og man skal have en idé om, hvad... Hvad øh, øh, barnebarn synes er sjovt i folkeskolen, og bedsteforældrene i princippet ikke, øh, der er ude at have det i Det skal være sådan ret bredt, hvad man rammer. Hvad, hvad, var de der sådan, visionære øh, mål med det her? Har du haft et eller andet mål med den her Instagram? Har jeg har ikke haft noget mål overhovedet. Mm. Og det tror jeg egentlig har været det, der har været målet i sig selv. At, at der ikke har været... En, fordi jeg tror, at det ville have taget overhånd. At nu skal jeg nå at så og så mange følgere. Nu skal jeg nå at få og så sådan... Overhovedet ikke. Det Men jeg, jeg tænker, at været... du har haft et sindssygt drive jo. I og med, at du skal læse alle de beskeder i løbet jo, jo, jo. af en dag. Og, og, bruge så meget af tid på det. Så jeg tænker, at der må være et eller andet, der har drevet dig. Øh, ja, det er du ret i. Altså, jeg tror, at, at jeg har synes, det har været fucking sjovt. Jeg synes, det havde været skide sjovt at kunne samle folk fra Danmark på en profil på Instagram, på en app på telefonen, at man, at den der genkendelighedsfølelse, synes jeg var ret sjov. Det er jo lidt sådan, det er jo lidt som en stand-up, hvor der går op og fortæller en joke, som man, ah ja, det er ligesom, du ved, vi kender en eller anden. Den der følelse, synes jeg var ret sjov, og man ligesom kunne øh, få folk til at spejle sig i situationer, som man også, selv genkendte. Det ved jeg ikke, om det har, om det har været motivationen, men i hvert fald et, at lave en eller anden form for fællesskabsfølelse på en, på en platform, det synes jeg var ret sjovt at, samle folk fra kryds og tværs. Og så altså, er det måske også, du siger, at du startede med, at det var memes, det startede med, ikke? Mm. Æ, altså, det er også, altså, hvor kommer det fra, at, det at memes er så fedt? Altså, at du virkelig synes, at det her, shit, det er det, jeg skal lave, ikke? Jo, jo, jo. Hvor, hvor, kommer det fra? Er det fra din ungdom, eller? jeg tror altid, at jeg er vokset op med humor og, og, og det, det, synes det, det, tænk, det, det, er sgu ret vigtigt for mig, at man ikke tager... Det er ikke, fordi man skal tale lidt useriøst, men mm. jeg synes også, det er vigtigt at jeg kunne se det lidt oppefra en gang med, at man kunne grine lidt af sig selv. Så jeg er vokset op med, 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 med humor, altså med en -talen, øh, altså Clown, øh, Monty Python, alt sådan noget der, jeg er vokset op med, så, så jeg har en mm. eller anden selvironist ting ind i hovedet hele tiden, som også ligesom håber at jeg kommer ud i, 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 de ting, jeg nu ligger op i gang imellem. Ikke? Så, så jeg tror egentlig, humoren og kunne grine lidt af ting er ret vigtigt for mig. Jeg skulle, jeg skulle finde en kæreste, det lyder så være rigtig mange, men det havde været en vigtig ting for mig, at humoren, at jeg kan ikke, jeg kan ikke arbejde med folk, der tager sig selv for seriøst. Mm. Selvfølgelig skal der være nogen, der tager sig selv seriøst, og det er kæmpe respekt for det. Men jeg har bare svært ved at tage det seriøst, altså i princippet. Jeg kan godt no. lide, at der er noget, oh, fuck, jeg, det kender jeg godt, eller du ved, alt, jeg pisser også i badet. Alle mulige ting, du ved, man, nu, man kan genkende noget, man sådan, kan tale om, uden det bliver for, jeg aldrig på, jeg står, altså, den der selvhøjtidlighed har jeg lidt en kamp imod. Det er, lidt, det, det er lidt det menneskelige, jeg tror, du snakker om, ikke at vi jo. Er alle sammen er mennesker, og, vi, øh, og det er jo lidt sjovt, at du opererer på en platform som Instagram, hvor folk, de øh, protesterer sig selv med det perfekte liv, og de har sgu ingen flaws, og, Nej. og se mig, jeg har et nye BMW, og det her hus, og øh, se min krop, og jeg er ikke tyk, og jeg har ingen deler, det er der passer her. det så ret godt ind, mm -hmm. at der måske er noget modpol på det, håber jeg i hvert fald, at der er, ikke? at det skal også være okay at have en lortedag, altså det er okay at, at have det nederen, og så kunne grine lidt af det også, eller hvad ved jeg, eller så dem, der ser det, og oh, jeg er ikke den eneste, der har en leder en, en nederen mandag, eller hvad ved jeg. ikke Så jo, og Instagram var meget sådan noget i starten, det er det stadig. Men nu føler jeg lidt, der kommer sådan, at nu er det det uperfekte perfekte. At man viser, man er uperfekt, men det er stadig perfekt. Altså man har styr på ja. det er uperfekte. Ikke? Okay. Det, er også sådan, altså, det ændrer sig jo hele tiden med tiden. ikke Men, men det er også et godt sted at være, og at være i starten i hvert fald også, hvor folk ligesom virkelig skulle have hævlet have nogle likes ind på, hvor fedt de havde det. Ikke? Jeg, jeg ser mange, øh, nu er det især piger, jeg har set, gør det her, hvor de ligger op og siger, at det her billede det er uredigeret, og se mine deller og sådan noget, men så lægger de det op og får mega mange likes og ej, hvor ja. og sådan noget. Så går der et opslag eller to, så ligger de redigeret. Så er de tilbage med, igen, ja, og det, hvor de hedder trusserne helt op og, og, ja. og bare var så helt skarpt ud. Ja, jamen, det, er det, det, er jo, det er jo også det, er det uperfekt perfekt. Ikke? De ved godt, det virker det her. Jamen, så mm. nu, åh, du kæmper vores kamp næste billede, som du siger, så, er vi tilbage igen. Ikke? Ja, men, jamen, der, altså, der, er et eller andet Det synes jeg, synes, det jeg? Så er der er rigtig mange af dem, og de ved mm. lige præcis, hvad for nogle knapper de skal skrue på for at få de her øh, ting ind. Ikke? Men det var også mærkeligt som følger og følge med i det her. Nå, du, nå, nu er vi et, Nå, jeg troede, du ved, at det er også lidt forvirrende, jo. men det er jo, også, det er jo stadig altså mange af de her profiler, influencer, de har jo lige fået, de har fået deres egen tv-kanaler i princippet, hvor de ligesom skal udkomme hver dag, og hvad fanden skal jeg lave, og nu snakker jeg, så burde jeg, skal jeg også, så gør jeg også det. Det er jo et meget nyt land, alt muligt, hvor en tv-station har en hel redaktion, og der er en, der styrer, og der er nogle journalister, der tilrettelægger, og alt muligt, her er det bare en mands her, så det kan jeg også godt forstå at det kan være svært at navigere i, hvad man må og ikke må, altså, og hvad der hvad, hvad, hvad folk tænker, altså sådan sådan mm. i princippet. Ikke? Man lader sig nok medrive af tendenser. Altså det vigtigste er jo, øh, synes jeg, som, som offentlig person, og det, hvis jeg skal give nogle råd til folk, det er bare at være fuldstændig sig selv, i stedet for at prøve at spille en eller anden karakter, du ikke er. Øh, at det når du længst med, fordi du, du kan fake det i... i rigtig mange år, men lige pludselig så krakalerer det bare sammen for dig, det er tror det. Jeg. Det er jo lidt aller gulddreng, ja, ikke? du har en figur, og så til sidst, fuck, gider fucking ikke det her mere, ikke? Altså, det, man kan jo ikke holde det så længe. Mm. Og så kan det godt være, at du er så kedelig, at ikke nogen gider at følge med, så skal du nok ikke lave det. <laughs> nej, nej, nej. <laughs> nej, nej altså. Så, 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 så er det lidt, hvis folk ikke er der for den, du er, er det så er det, så det værd en ja, ja, Eller, så kan du også bare lave det, og så lad være med at tænke, at du skal have så mange følger, så kan du bare gøre det for hyggens skyld, ikke? At du har brug for jo. ligesom at komme ud med et eller andet, så ved jeg ikke, men, øh, men det, det er interessant snak med, at, øh, at der er mange, der ligesom skifter lidt holdning undervejs. Jo? Det var også skuld for, for sådan nogle mimer og alt muligt andet ligesom at kunne tage nogle takes på de her øh, vinkler. Der, der skifter det en gang imellem. Ikke? Jo, du snakkede lidt tidligere om, at det skulle både appellere din, de ting, du lægger op til øh, de unge og så også øh, bedsteforældrene. Mm. Så er jeg lidt nysgerrig. din målgruppe på den Instagram? Jamen, den er jo ret bred. Altså, ja. øh, men den største er 18-24, tror jeg. Det, mm. det er den største indtil videre. Men der er jo også mange 100.000, der der under og mange der er over. Så, mm. så det er ret bredt øh, og, og prøve også. Jeg, den, jeg har et lille hold bag mig, som, som sidder og hjælper mig som, som forløn for at, at tage nogle vagter, så jeg ikke mister alle de her kærester der, så, så jeg kan få lidt <laughs> fritid en gang med dem. Og der, der har jeg ansat en, der også har... Ej, det er stykke tid, men næsten lige har fyldt 14, ikke? 14? Jamen, som også bars Så kan han jo ramme noget, som, mm. som vi andre ikke kan ramme. Øh, og, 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 Hvordan finder man lige ind på 14? Jamen, øh, skal jeg, det kan også være, at han er 15. Så jeg passe på, at okay. jeg vil, jamen, ser med derude. Øh, men, men det er jo... Så er der nogle andre meme-profiler. Jeg laver jo egentlig ikke så mange memes mere, eller poster dem. Mm. Der er jo kommet så mange geniale meme-profiler derude, så de har fuldstændig styr på det, om der er noget til enhver humor, hvor mit mere er blevet lidt mere... Billedet af Danmark, hvad der sker. altså mm. I går, øh, der er det i Aarhus, og var jo Ja, det så jeg re... godt. Så ja. det er jo ikke så mimagtigt. Det, nej, nej. det er jo mere bare et billede af, hvad der sker i Danmark. Men det og... kan jeg godt lide at se, for ja, eksempel... det er jo bare en anden slags. Ja. Det er jo humor, det ved jeg ikke, men det er profiler også. En stor blandet landhandel. Egentlig er overskriften jo bare Danmark i princippet. Hvad sker ja. der der Hvad taler vi om? Øhm... Men, men, men ham på på 15-14 år, der er William, som jeg... Han, jo, han har sin egen min profil, okay. og han, så tænker jeg, okay, allerede der er han jo, og han er mange følgere og sådan noget, så tænker jeg, han har da meget godt bud på en eller anden, der kunne være med til at hjælpe. Han forstår Instagram og, og ligesom, hvad der virker og ikke virker. Ikke? skal du så til ham, eller skrev han til dig? Jeg kan faktisk ikke huske, hvad der er en fan Jeg tror, jeg skrev til ham, øh, og ellers så øh, har jeg også, øh, hvis folk følger fantastiske forældre, mm. Anna, hende har jeg haft ansat en gang. Øh, og så nu har jeg hendes kusine, nu er Anne, hun har jo stukket fuldstændig af, og, og, og har ikke tid til at hjælpe mig mere, hun er selv selv mm. kæmpe stor så er jeg hans kusine, tror jeg, og så er det hendes fætter, altså sådan, så er det nogen, så spreder det ligesom, øh, det er nogen, der skal være lidt inde i universet, på en eller anden måde, men du er ret, så det, det er fandme svært, og så er det en samtale med dem. Mange af dem har jeg aldrig mødt før. Nej. Så sender jeg bare koden til dem. Heller lykke. <laughs> så sender du bare koden? Altså, er der, ikke, er der ikke en funktion på Instagram, hvor du kan give dem sådan en redaktørrolle? Uh, Nej, redaktør der... role, uh... ikke, ikke hvad jeg ved af. Så du skal simpelthen give dem uh, din kode på din Instagram. Mm -hmm. Kan de så ikke gå ind og deaktivere den og gøre alt? De andre, kan sådan... gøre alt. Det er slet ikke det lortet, Altså, i partiet. Men, men, men ja. jeg har jo selvfølgelig samtaler med dem. Øh, og og har en, vi har en Facebook-gruppe, hvor vi mm. også øh, det snakker om indhold. Og så har jeg lavet sådan en, en bibel til dem om hvad øh, jeg føler, hvad, hvad der er etisk korrekt og ukorrekt, mm. øh, hvad man må poste, hvad man ikke må poste. Fordi, altså igen, som man nævner om det er en vis eller tv, der er der jo en kæmpe redaktion, som kan være til at vurdere, hvad der er blevet. Nu er jeg sidder med en del over efterhånden og, og har mine egne erfaringer, hvad man må og ikke må, og nogle gange rammer jeg stadig forkert. Øh, men, men man har en eller anden idé om, hvad fanden der er tilladt og der er ikke tilladt. Hvad vil du selv synes var sjovt, hvis man bare brugte profilen? Hvad skal man spørge om lov til? Hvad skal man sådan og sådan? Så, så den får de også med ud øh, over koden til profilen. At, øh, at de ligesom... har, har du ikke en kontrakt med dem så? Fordi at, at hvis de så går ind og sletter det der, altså, <clears throat> så, så, så er det jo hele det der Du var faktisk ret. Vi ja. har sådan en, noget, hvor vi ligesom har hvor, hvor man aftaler løn og så videre og så videre. Mm. Ikke? Men ikke sådan den anden. Men du har ret. Altså i princippet, så kan de jo fuck det hele op. det har også skrevet til dem, at de må gerne logge ud, inden de tager i byen. Ikke? Jo, jo. <laughs> øh, ja, se mig, jeg har en Jeg har set en gang nogen, tror, der så var der sådan en klokken to om natten, fandt der på nu, ikke? Altså, for du kunne se, at du har åbnet nogle beskeder og sådan noget, ikke? Men, jo. men ellers så er det et tillidsbånd, altså, og, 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 det er nogen, som jeg stoler på, og, og, og mange har haft ansat i mange år, faktisk også. Øh, som, som, som gør det rigtig godt. Og så er det også bare, jeg snakkede med Jesper Buk om dengang, at du bliver nødt til at, at give eller videre, fordi hvis du selv sidder med alt det her hele tiden, så brænder du fuldstændig sammen. Det kunne det jeg også det. godt mærke i mange år, jeg var fandme forvirret i hovedet. Ikke? Så, så det, er en, det er en risiko, man må tage, og, og går det galt, går det galt, og ikke, så det, lige nu er der, jeg har der i hvert sket noget. Ja, jeg fik et lignende råd på et tidspunkt. Øh, det, det, jeg tror ikke, det matcher med det, du siger, men det, det er meget godt lige at få med. Det er, at i stedet for at, at, blive, hvis du er 10% god til noget, så lad være med at prøve at blive 20% god til det. Mm -hmm. det, det du er allerede 80-90% god til, at blive 100% god til Præcis. det, i stedet for at, at, bruge tid på alt det andet. Ikke? Præcis. Og, øh, og det har hjulpet mig meget, at, ligesom at give noget videre, i stedet for at, at, skulle sidde med det korten, alle kortene selv, øh, og tro på, at man er den eneste, der gør det rigtigt. Der er sgu også nogle andre, der kan måske ikke lige så godt, men, men der hen Ikke? Altså, jo, øh, ligesom tage lederrollen, ikke? Jo, jo, præcis, præcis. Så, og, så det, det har jeg været, været virkelig glad for. Jeg var fandme bange for det i starten. Det er jo ens butik, man ligesom bare giver nøglen mm -hmm. til. Og så, Vi ses i morgen, ikke? Uh, men men, men uh, det, det er, jeg er virkelig glad for at skulle, skulle have de her ja. kollegaer. Kan man man skal også passe på, man ikke... Altså, fordi at nu ved jeg ikke, hvor mange beskeder får du om dagen, cirka. Ja, det er nogle 100 par hundrede, ikke? 500 måske, eller sådan noget. 500 beskeder? Ja, det, det, det er omkring. Og det er du sidder med selv på et tidspunkt, hvor du skulle læse alt det der igennem selv? Jo, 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 det er det ikke. Så brænder man da også sammen, fordi... Jo, men jeg havde været fucking bange for at skulle, øh, skulle ikke få nogen andre til det. Ja. Fordi nu gik det jo lige så godt, kan man sige, ikke? Altså, ah øh, skal, skal, han nu, eller hende nu? nu ja. øh, det, det, kommer til at gå galt, og... Det er jo det lille barn et eller andet sted, Det er det jo, ikke? Altså, du giver nøglerne til, til det lille barn, ikke? Altså, Præcis, det, ja. så, så det er været super nøjerne og skulle skulle, have, have, have nogen til ligesom at, kunne hjælpe mig, men det har været det helt værd. Og det har helt sikkert nogle grænser, du skal overskride, så man ligesom det er, okay, det, det, går sgu ikke. Du brænder sammen, hvis du skal sidde med det her selv. Det var jo fucking hele tiden juleaften, nytårsaften på ferie. Jeg kan huske, vi kiggede. Jeg var på Maldiverne på et tidspunkt, øh, hvor, der ikke var, hvor vi boede sådan en brottervilla ude på vandet og, og skildpadder og hejer. Mm -hmm jeg sad bare, der er fucking ikke noget net herude, man. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg gør. Altså, du ved, jeg kunne slet ikke komme på min telefon, ikke? Altså, det var så vigtigt for mig at skulle være på og kunne komme ind, hvis der nu skete noget, eller hvad ved jeg, ikke? Og det var også med Romanda om, at den, okay, det er lidt meget ansvar, du ligger hos dig selv, hvis du ikke kan nyde, at der er fucking... En, en... ja, du kan jo ingenting, Nej. så. Nej, <laughs> En dyr ferie til Maldiverne, og, og, det blå vand, og... Ja, er helt er det, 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 er eneste, noget, du oplever en gang, jo, og så skal du bare sidde og tænke på Instagram. -beskeder. Det er det, eneste, det, var, det ødelagde fuldstændig. Men ja. det var sjovt, og altså, så, kiggede, så, så kunne man gå ind på øen og få noget, men så, så begynder jeg at læse en bog, og sådan det kan man også lige pludselig, ikke, altså jo. at lave noget andet og det tror jeg også øh, tiden er, eller jeg har hørt mange snakke om også det er også også meget sundt at lægge telefonen fra sig en gang med og, og bruge tiden på noget andet og det kan ja, du det, også få det, nogle gode idéer, ikke, altså det, det er ikke nok meget sundt det er virkelig sundt altså men det er ikke så meget du ved, øh, jeg lige har lige haft en snak øh, hvor jeg det, det er jo de sociale medier faktisk et eller andet sted der, mm. der, der er det usundt ved at bruge en telefon så det er det, jeg er med til at dig inklusiv mm. folk folk op at det skal være på hele tiden ikke og vi skal lige nu se nogle nye uh, reels med podcast med med den her gang ikke det sidder fucking på hele tiden ikke no. så så det er jo også interessant at man selv er med til at, men men det er sundt og og bare få lidt pause engang gang imellem, ikke? Det er jo det der med, at man skal passe på med, at man gør for meget Instagram til, til sit liv. ikke? Altså at man sådan sidder og måske misunder folk, og tænker, okay, de lever jo på den her måde, fuck, jeg har en lidt lorteliv selv, og, og mit eget <tøk> liv, det er noget pis, fordi mm. at den her person har det her, de ser så glade ud og sådan noget, ja. men de ser jo ikke bagsiden af medaljen, eller hvordan de egentlig har det. Det da, kunne jo øh, være sådan, at hvis du ser en, der kører rundt i en stor sportsvogn, med en... Øh, med en, en, flot blondine, der sidder ved siden af, ikke? Altså, så jo. ved du ikke, om, om, om den blondine er en eller anden prostitueret, han har fundet. Nej, eller, nej, nej eller, eller, eller når han, når han kører alene, så kører han og græder, ikke? Du ved yeah, altså. <laughs> eller uh, har på en eller anden måde snydt sig til de penge, eller, eller andre ting, ikke? Så det, så det. Så, så, det. kan man ikke vide. Man kan ikke vide, hvordan andre mennesker, de har det, eller nej. om deres liv, altså fokuserer på det eget liv. Det er jo et på, de liv. på et par sekunder i hans liv, det kan du ikke vurdere helt lige på. Det er også det, for jeg i starten gør også meget det der med, hvor de der piger tager de der, hey, og så er de, og så helt alvorlige igen, ikke? Du ved, og, sådan, og, sådan, hey, og så er de nederen bagefter, ikke? Ja, men så det, der fylder på jo, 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 Det, det er var også sjovt, at, men jeg tror, altså, ja, jeg håber, at, at, folk også begynder med tiden også at lære de sociale medier at kende, at der også, fandme også meget, der er fake i det, ikke? Altså, ja, jeg, der... jeg, prøver det steder at lade være med det der. Jeg, jeg, snakker tit om det der med de der YouTubere der, at de er helt overgivet og sådan ja. noget deres videoer. Jeg, møder, og jeg har mødt alle sammen næsten, ja, ja, ja. Af danske YouTuber, og der er bare ikke nogen af dem, der er sådan der i virkeligheden. Nej. Jeg prøver så vidt muligt bare at være mig selv ja, ja, ja. hele vejen igennem i stedet. For jeg er også pisse dårligt til det der fake noget. Jeg, kan ikke, jeg kan ikke <laughs> se mig selv i øjnene med det. Nej, nej, nej. Men det er jo også det, hvis, man har, hvis alle de andre i USA gør det, så, så skal man ikke selv gøre det. Det virker for dem, det burde også virke mig. Og så står man og råber ind i telefonen, og man skal bare følge med. Kom, nu sker der det her, det her. Ikke? Altså, det er også bare stressende. Men jeg tror også, at det er jo også en, man lærer jo også hen ad vejen, hvad der fungerer. Du har jo lært også, at du ikke måske ikke gider det, men det virker også det andet. Ikke? Og så, det, det er jo også, ja, ikke nye medier, og igen, de der er deres egne tv-redaktør, så de skal finde ud af, hvad fanden der, der fungerer for dem. Ikke? Ja, jeg vil mene, jeg kender utrolig mange tricks inden for YouTube, clickbait og hvordan man skal lave content, der får rigtig mange visninger. Det vil jeg i hvert fald selv mene, at jeg har mm -hmm. en masse nøgler til, og hvordan man gør de ting. Øh, men jeg har faktisk ikke lyst til at bruge de redskaber, fordi at øh, der er også noget brand association, der kommer ind ja, i det. Ja, det, det. Hva, hva, hvilket slags brand vil du have? Og det er også det, at øh, jeg har jo lavet et skift med alt det her podcast, og, og hvad jeg har lavet før, ikke? Så der, der, er noget, øh, der er noget brand association, du også skal være klar over. Så det kan godt være, at ja, du får mange visninger og sådan noget, men er det det værd, det, er det du er kendt for? Det er jo det. Øh, altså, nu har jeg jo været i øh, avisbranchen, skulle jeg til at sige, i mange år, ikke? Og der var der jo også meget Clickbait. Altså mm. det er jo også det, der er mange, snakker om. Du gætter aldrig, hvem der er et eller andet, ikke? Og det, det giver rigtig mange kliks, ligesom du gør på YouTube, ikke? Man laver en fed thumbnail, som så folk skal ind og se, hvad fanden det er. Øh, men men mens, øh, følgerne, subscriberne og læserne bliver jo skuffet, når de så kommer ind og ser, hvad det så er. Mm. Så, så, så rent brandvæssigt, så skaber det et ry af, at du er en, der klickbater, og du bliver skuffet over, øh, ja. hvad du nu ser, og folk er hurtigt videre. Så på længere sigt, så vil det jo også skade din business, hvis du ligesom får folk lukket i fælden, og de ikke rigtig får noget ud af det, ikke? Ja, altså hvis du skal clickbait, så skal indholdet også bare være absurd godt. altså, ja, så altså skal det måle sig med det clickbait, du har lavet, ikke? Præcis, altså, det skal det... jo stemme overens med, hvad man ligesom mm -hmm. lover, ikke? Altså, det er en, altså ja, så det, det har jeg også været haft erfaring med inden for, for, det, hvor jeg nu har været, ikke? At, at der er tips og tricks, man, man, man læser men læserne og følgende lure hurtigt, at det ikke det, de får. Jeg føler lidt, at for eksempel med Ekstrabladet, der skifter lidt. Jeg har faktisk lige været, eller jeg var ikke på Ekstrabladet, men det var faktisk, gang, min podcast var mm. Ekstrabladet. Jeg ved ikke, ja. om du har haft en med i spillet med det. Mm. Men jeg havde Joachim Stender inden for, for Gran Turismo, og han sagde i min podcast... det, det var det her. Uh, det var her, ja. Ja, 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 jeg ja. Har, ja, Det har jeg godt været. Jeg har faktisk lavet lidt med Joachim om det, om han var okay. <laughs> men, øh, men, jo... Øh, de skrev de skrev netop <clears throat> en artikel, og der har de faktisk skrevet, at han kører 266, hvor han siger i min podcast, at han kører 300 km i okay. Men det var en overdrevet del af hans humor, Ah, øh, klar. Og han sagde de der ting, men det, det kom jo så to gange på Ekstrabladet, to gange delt <coughs> på deres Facebook-side. Det var en rigtig god historie. Ja, ja, ja der stod jo ikke noget af mig. Det var jo rent, rent ja, faktisk ja. bare, der stod bare, han har sagt det i min podcast. Ja. Og så var det bare fokus på Joachim, ikke? Og kæft, det var på forsiden af Reddit også. Og det var også en muligt. god historie, ikke? Altså, familiefar kører fucking hurtigt, ikke? Øh, så, så jo, det er jo en, ganske god historie for Ekstrabladet. Jeg kan godt huske, vi snakkede om den derinde. Mm. Øh, at den, øh, den snakkede jo også fuldstændig af på Facebook med folk, der jo... det, det er en... jo også bare nemt at tage stilling til. Ja. Du, man, må ikke, man skal ikke køre hurtigt med børnebilen. Det, det, det er nemt at forholde sig til. Det, det øh, I mange danskers øjne er det jo øh, moralsk forkert. Altså ja, ja, ja. Fuld, fuldstændig. Og, og, og jeg, jeg forstår, hvordan Joachim er, og hvorfor han sagde sådan noget. Øh, men jeg kan også bare se, at jeg har jo delt reels fra de her podcasts ind på min egen Instagram. Mm. Og så kan jeg se, at bare, bare i dag og i går, altså folk skriver, bliver bare ved med at skrive klovn, og alt ja, muligt ja, ja. til Joachim, ja, ja, på ja, grund af ja. det der. Ikke? Og han er syg i hovedet, og ja, ja. fra at hans børn. Og det er sådan det, det er og. Det. Folk er helt oppe at køre, der skal ikke mere til. Så længe der er noget med at vække nogle folks følelser Ølser, så får ja. det til tasterne, ikke? Så bliver det virkelig... Øh, vi skulle næsten også lave noget helt sindssygt, så, som øh, nogen kunne skrive om her, var? <laughs> så, ja, <laughs> Hvis du hvad, fik du flere <trykker> lydninger ud af det egentlig? Ja, ja, ja. han sagde, Joachim, han sagde specifikt til mig, han sagde, det, det, skal du bruge i din titelmark, der. Du skal bruge mm. det her, jeg har sagt. det skal du bare bruge. Ja, Æh, men det var også lidt hans brand, og være ja, ja. ligeglad med alle andre, ikke? Altså, jo for i hvert fald, hvad man ser. Men han sagde, at jeg skal bruge det, så tænkte jeg, okay, <clears throat> jamen, hvis du siger, at jeg skal bruge det, Joachim, så gør jeg det fandme ja, også. Ja, ja, ja. ja altså. og Det virker da også, og i hvert fald, der er for folk til tasterne, og om ikke andet, så, så er din podcast også blevet været en af de Danmarks største medier, ikke? På Ekstrabladets forside. Jo, og, på Reddit også, ikke? Altså, jo, jo, Det, er, det, det var sådan lidt, jeg fik bare med min kammer, og du var på forsiden af mm. Reddit, Mark. Okay. Ja, ja. så spurgte ja. hvor er henne, og så gik jeg bare ind og søgte hurtigt, så kunne jeg godt se, okay, ja, ja. ligger derinde, og... Ja, ja. Men det var det, det var, det var, det var, det var, også bare vildt, men jeg, det var, det var overraskende. det var et ekstrablad, de ikke ekstra. skrev 300 km i timen der, fordi det havde jo givet flere kliks, tror jeg. Men de faktisk bare skrev 266 efter det, og det, det han sagde i artiklen. Jeg tror, det er, fordi de har fandt hans YouTube, hvor der måske står det korrekte tal i jamen, han, titlen. han, øh, han svarede dem også. Han øh, gav ja. en kommentar. Han ja. en kommentar til ja, det, ja, hvor han jamen. sagde, hvad det var. Ja. Øh, okay. Men han, han, lavede bare et, overstatement i min podcast, for det lød øh, vildt, ikke? Jo, jo, fordi klar. det er den karakter, han har. Ja, ja, selvfølgelig. selvfølgelig. Jamen, det, den, øh, den, var, den var vi glade for, kan jeg også sige, for jeg arbejder der også selv, jo ikke? Ja. Jamen, øh, øh, hvordan, øh, hvordan fungerer sådan noget ekstrabladets forretningsmodel? Det de er jo, det er jo reklamer øh, på, på deres side, og så får de også noget mediestøtte, ikke? Okay, det er da ikke så meget nede i mulden Det gjorde Berlingske i hvert fald De fik uh, BT. Det kan godt være Ekstra Blad også gør det. det ved jeg faktisk ikke Det tror jeg de gør Det kan godt være de gør det uh, Men ellers så, så er det jo bare ligesom uh, Ja, uh, influencer i princippet ikke? Hvor, mm. hvor de har nogle platform, avis, uh, net Hvor der er nogen der køber sig ind med annonceplads uh, Så, så det, det er egentlig sådan Og så er jeg jo en del af den pakke også. Ja. I og med, at, at min manager er inde på ekstrabladet, så, så kan de også købe... Lad os sige, at det... Nu sidder vi tæt på Hello Fresh, kunne forestille mig her i mm huset, -hmm. ikke? Jo. Så kan de jo købe ind på ekstrabladet.dk, og så han en reklame, uh, banner. Og så kan så de, okay, Anders er også <tøk> i ekstrabladet, så køber vi også noget hos ham. Så det er sådan en pakke, de kan købe. Okay. Uh, vi er lille hold inde på ekstrabladet, faktisk. Uh, vi er mig og uh, beskeder fra Aula. Ja. Uh, og Kasper Drømme er også lige kommet ind. Hos Ekstrabladet? Ja, men okay. han er en del af influencerholdet, sådan et mini bureau <tøk> i Ekstrabladet, okay. hvor at annoncørerne så kan købe sig ind på det klassiske, men også mm. nogle af os influencer ind hos os. Så det, det, de tjener penge på, det er egentlig bare annoncer, kan man sige. Ja. Øh, og Ekstrabladet har klaret sig, så vi kan forstå, okay i, under øh, krisen her med inflation og sådan noget, i og med, at de har beholdt avisen. Mm. Ekstrabladet avisen, så de har et ekstra ting, ligesom, selvom det er, og måske gammel gammeldags, så har det stadig kunne hjælpe dem igennem lidt nemmere end nogle af de andre medier, som har skrottet avisen. Ja, jeg kunne forestille mig ellers, at det var en underskudsforretning og for alt det der præmium. Det tror jeg også, det er med tiden. Altså, det er jo ikke noget, der holder evigt. Nej, nej, nej. Men, men, men det har i hvert fald været noget af det, der som har, har gjort, at de har holde lidt bedre øh, end, end andre medier, som måske ikke har haft en avis. Ja. Jeg afbryder lige samtalen i to sekunder. Rigtig mange af jer derude, I hverken følger eller abonnerer til podcasten, afhængig af hvor I ser den. Hvis I gerne vil hjælpe mig med at tage podcasten til nye højder, få endnu flere federe gæster med, så vil jeg meget gerne trykke følg eller abonnere, afhængig af hvor I ser den. I må også meget gerne like eller give podcasten 5 stjerner igen, afhængig af hvor I ser den. Det er i hvert fald støtte mig utrolig meget. Og nu tilbage til samtalen. Hvis, hvis jeg må spørge om noget fragt. Mm -hmm. øh, hvor meget kan du så få for sådan en story på din Instagram, hvis du må fortælle uh, det? Det ved jeg øh, ikke om det. Øh, jamen hvad kan jeg få for en, øh, jeg kan få en god månedsløn. En god månedsløn for en, for en story. Ja, ja. det er også det jeg forestiller mig. Hvor mange, hvor mange ser dine stories? Mm, jamen det svinger lidt, vil jeg sige, men det ligger, jamen, det ligger, på det ligger omkring 360 400000 360-400.000? Øh, ja, det er faktisk dalet en lille smule, men, okay. øh, men det er nok også, fordi jeg er kommet TikTok, der er jeg også over, <gør> men, men, men omkring der omkring, der, der ligger det, og så et opslag når så længere ud, det løber over på en million hver gang nærmest, ikke? Ja. Øhm, så i princippet, en god målsløn øh, lyder af meget, men mål på visninger i forhold til, hvor du får på en, en tv reklame hvad ved jeg ikke, så det er det jo stadig meget billigere. Jamen, der er jo sikkert mange, der vil få, øh, få ondt i røven også, men man ja, ja, 100... vandt the game. Altså, ja, det jo... og det er jo stadig også et nyt marked. Altså, mm. så, så det, altså, folk poster bare, det er jo nemt, og det er jo han får bare tilsendt, eller hvad ved jeg, content creator, mm. jeg ved ikke, der er jo mange, der sidder derude, som ikke aner, hvad fanden det er. Ja. Og han skal, eller hun skal have så mange penge for at lave det der, og det giver ingen mening, men det gør også vile, meningen på, så mange det er ud til. Ikke? Men, men du har jo en hel forretning for rundt omkring der. Hvor mange ansatte sagde du, du havde? men hvad er på nu? En 6-7 stykker, tror jeg, ansatte, ikke? En 6-7 stykker ansat. Ja. og dem skal du også øh, betale løn, for, for det de laver, de sidder mm. jo også og, og, og læser dine beskeder med til at poste og sådan noget, så det, jo. Jo, det er jo en forretning, du kører, så nogle af de penge, du får ind i, <coughs> i annonceindtægter, de går også til ja, ja, til alt muligt, til, til, til alt muligt ikke? og videreudvikling, så, så det, er jo, øh, det er jo mange ting, der, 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 der ligesom er over det her. Jeg tror også, måske når jeg sidder og laver den her podcast, så er der ikke mange, der er klar over, hvor meget jeg betaler for for få dem herude. Det er faktisk en underskudsforretning ja, ja, ja. for mig ja, ja. at lave det her til at starte med, men der er det egentlig fint nok med, at ja, ja, ja. det er, fordi man skal starte noget op, ikke? Jo, jo, og så, så kan det være, det vender. Det kan hmm. også være, det stadig går øh, nogenlunde lige, men hmm. man også med, hvad det giver værdi. Ja for dig også om um, at udvikle og lave noget andet, end hvad du måske har gjort før. Og så, videre. så det, det er jo også en kæmpe øh, faktor i sådan noget. Ikke? Altså, øh... ja, jeg vidste godt på forhånd, at øh, det ville blive en underskudsforretning til at starte med, men det var ligegyldigt med, fordi det var det, jeg ville lave. Ja. Øh, og så måtte jeg øh, skrue ned for kvaliteten for på et tidspunkt, ikke at jeg nogensinde har lyst til det. Men Nej. hvis det skulle øh, ske, så må man jo skrue ned ja, ja, for kvaliteten klar. på et tidspunkt. Men det har jeg jo ikke lyst til. Jeg har lyst til at ekspandere videre og, og skabe arbejdspladser. Selvfølgelig. Ikke? Jeg har jo et hold, og grafik ja, ja. og hold jeg har alt muligt tilknyttet knyttet ja, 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 til den ja, ja. her podcast så er, er en stor del af men det det ser folk ikke jo. Nej nej, det er det er det er jo, det er jo øh, produktioner nu efterhånden, ikke? Så og, og altså igen produktionsselskaber hvem der ligesom er med ind over til at, at være med bag i maskinrummet kan man sige, ikke? Jo. Så, så jo, men det, det er stadig ikke mange penge for folk. Jeg kan også godt mærket, der er en del der, der er stadig ikke nogen, der tænker, det gider jeg fandme ikke det her. Det, mm. Hvad har du spise søm kommer når du skal have så meget for det her, ikke? Så Men det er jo det er jo 400.000 visninger. Hvor mange i Danmark kan få 400.000 visninger på der story? Jeg tror, det der adskiller hvis jeg skal sidde og analysere det, det er, at der ikke er så stort tilhørsforhold til dig, som for eksempel en anden influencer, som har mm. en, en, dyb relation til dig. Følger det jo ikke, fordi lige fra at du nej, nej, som er det. Det er nogle gange, det kunne have været mm. være godt og skidt. Det, nogle gange vil jeg ønske, at jeg lavede sådan noget, hey, har I på det? Det ville da fandme meget nemmere. Altså i princippet at skulle sælge noget, eller gøre opmærksom på et brand, den vare, en kunde, eller hvad det kunne være. Mm. Jeg skal altid finde ud af at få det til at ligne det ikke en reklame. Altså, jeg kan ikke bruge mig, jeg bruger nærmest aldrig mig selv. Jeg gør det en gang imellem, men det er meget sjældent. Jeg vil heller have det, Altså, hvis der er en kunde, der er frisk på at lave memes eller sådan noget, så det vil fungere meget bedre. Ja. Hvor, men det er så også, at kunden skal ligesom kunne se ideen i, at at det ikke er sådan en klassisk reklame. Det er meget mm. langt fra, hvad de plejer at gøre. Ikke? Det, det, handler jo også, altså for, for brands, der handler det også lidt om, om brand awareness, bare at komme ud til folk, fordi hvis det bliver alt for meget, øh, det, det, er i hvert fald det, når jeg snakker med firmaer, når, jeg, når jeg skal pitche noget til dem og, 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 snakke med dem om, om markedsføring, så siger jeg, at det der, der bliver for meget salg, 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 salg ja, og sådan noget. Ja, ja, det, det fremstår falsk, øh, ja, når, ja. når det skal blive så meget. Brand awareness er langt bedre i længden, i ja. stedet for at man tænker på bare salg, salg, salg hele Selvfølgelig. tiden. Selvfølgelig, men det er, der er stadig svært nogen, der spiser af med, at den brand event, Ja, så vi har et lille logo oppe i hjørnet her, det, mm. sådan, betaler vi så meget for det, ikke? Men altså det virker, men det kan godt være svært for nogen at forstå. Jeg kan også godt forstå det, altså, mm. det når man ikke er i verdenen og, og ved, at, hvad, altså, hvordan fanden kan vi få nogle salg ud af, at der er et lille logo, og vi nævner det i en caption-tekst, altså, kan de give mening? Men det gør det jo så, Men jeg kan godt forstå, at det kan være svært at, at kunne se, at det skulle give mening. Ikke? Mm. Altså, øh. jeg, jeg sidder sådan lidt, nu har jeg arbejder lidt og øh, snakker med nogen fra mit, mit team, dem der øh, jeg arbejder sammen med, og vi har siddet og snakket lidt om, hvor mange penge bruger virksomheder egentlig på tv-reklamer stadigvæk. Mm -hmm. Og jeg har fået nogle tal øh, fra nogle virksomheder, og øh, øh, har også fået nogle insight-tal fra, fra tv-branchen, men de får, øh, også fordi når jeg er ude og snakke med dem, så spørger jeg, hvor meget bruger I på tv-reklamer? Mm -hmm. øh, det, det, det er fuldstændig hjernedødt, hvor mange reklamer, mm -hmm. der bliver brugt, altså, eller, eller hvor mange penge, der bliver brugt på de reklamer ja, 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 ja. i tv-branchen. Altså det er kæmpe millionbeløb for at komme på sådan noget vild med dans eller et ja, eller andet. Ja, program, ikke? Ja, ja, ja. Altså kl. der, der Men jeg er der også ikke bare, om. sådan, jeg bare sådan lidt, det er jo bare, du betaler for den der reklame, og hvem sidder og ser vild med dans? Øh, det, du er nok lidt mere øh, mm. inden for det område, men jeg, jeg, forestiller mig, det er, målgruppen der er kvinder, der er 40 plus mm. mest af alt, ikke? Og så altså, hvis du har et brand, der sælger til, øh, til, til mænd, så har jeg fået at vide, at i, i tv-branchen er det sådan noget med, og, og jeg ved det ikke, det er bare noget, jeg har fået at, vide, at det de så gør, det er, at øh, de, sørger, de, siger bare, at du får den her øh, antal visninger, eksponeringer, mm. øh, og så vælger de egentlig bare, hvilket program du bliver smidt ind på. Så mm. er det er en gang målrettet markedsføring, hvor jeg sådan lidt, det er bare, og, og så får jeg vide alle de millioner, de bruger de der firmaer, men det er jo de ældre CEOs og direktører, de ja, ved ikke. Er det De ved ikke den nye verden her, hvor meget Instagram eller YouTube, og hvor meget øh, det er også det, det, er, jo fordi, det er jo nemmere, de, at de, skal forholde sig til sådan noget nyt de pludselig. Nu er det, kørt med det her i så mange år, og så skal lige pludselig, åh, oh, et TikTok, hvad? Oh, nu har vi lige, mm. det gik, og så vi Men det er jo konstant udvikling hele tiden, ikke? Øh, men det er jo sjovt, du siger det der med, med, målgruppen til Vild Med Dans. Det er også derfor, at der er så mange influencer, der bliver inviteret ind som dansere nu, ikke? Fordi jo. de gerne vil have fat i den yngre målgruppe. Øh, og man ser, at... Er det ikke Frederik, Frederik Trud også noget med i år, tror jeg? Jo, det, det tror jeg. Ja. Han er jo også YouTuber, ikke? ligesom ja, ja, ja. der selv. Øh, og så de kan godt se uh, programmerne, at de bliver nødt til at have, have den unge målgruppe med, og så altså hele familien i Danmark ser deres program, ikke? Ja, for jeg har faktisk blevet tilbudt at komme med i, jeg tror, det to programmer efterhånden, og jeg har sagt nej til begge. Ja. Men det er fordi, det er sådan noget reality noget, mm. og jeg kan, jeg kan bare ikke se mig selv i det. Nej, altså, nej. Jeg, har, jeg har ikke personen til det, synes jeg. jeg, jeg synes jeg, Hvis jeg synes, det giver ikke mening for mig at gøre ja. det, de tilbyder også pengebeløb og sådan noget mere. Jeg sagde bare nej. Altså, fordi det, det passer ikke til mig. Jeg tænker også tit, når jeg også spurgt en del efterhånden, men har også sagt nej til næsten alt. Jeg tænker, hvad gavner det mig at være med i programmet? Mm. Altså, gavner det mig at være med i et eller andet program? Altså, det, jeg tror mere, det de vil, ligesom vi med dans, de vil have deres målgrupper over i deres program. Så mm. kan de lave stories og TikToks med, de med det, og så får de ekstra omtale. Så det, de hører egentlig gratis markedsføring ind i de deltagere, de nu har med i deres programmer, er min teori i hvert fald. Frederik og alle de andre var mega gode, det var mm. det, og de synes, det er sjovt så får de noget ud af det, men andre, det ved jeg, jeg er svært ved at se, hvad man får ud af at være med i et tv-program efterhånden. Tid, tit er der også en, en kontrakt ind øh, indover det hvor der står at de skal dele det her. Ja jamen det det. Med de ja, ja andet, det, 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 det er det. Med de med i programmet eller en det det er jo smart nok, ikke? Mm. Altså de inviterer bare jeg, det er jo bare ja annonce, øh, reklamer, de inviterer ind som deltagere i princippet, ikke? Men men du bliver inviteret med i, i nogle tv-programmer også øh, uden at have krav om at dele, men så håber de måske at du Ja, for deler det er det jo altid, og det er jo altid ja. sygt akavet. Ja. Jeg deler jo ikke af med i de programmer, hvis jeg er med i noget som helst. Nej. Altså, så det er også sådan jeg har en det, jeg vil gerne have penge for det, hvis jeg skal det her med. Du kan tage med som person, tænker jeg, ikke som reklamesøjle, <laughs> så, så, det er jo også ligesom det, der er, er, er dealen, ikke? Øhm, men hvis du laver en klar kontakt om, at øh, hvis du er med, så håber så skal du dele en story i hvert fald per program, eller hvad Ja, så bliver det også bare dyre, ikke? Altså, 100 bliver det hmm. meget dyre, men, man, jeg synes heller ikke, det er fedt at være med i program, når man er købt ind som reklamesøjle, man så skal dele. Så er det jo ikke meget som person, så er det jo en profil, du vil have. Og det, det synes jeg er ret hurtigt til at lure, at, mm. at det er det, en, jeg rigtig gerne vil have, det er at få kommet ud til flere mennesker. Det er jo bare et ekstra gren på deres markedsføringsplan, kan man sige. Ikke? Jo. Hvor mange mennesker møder du egentlig? Sådan, øh, fordi det, det må jeg tro, at det er svært at navigere i, øh, når du snakker med folk. Mm. Eller, øh, øh, altså Hvor mange tror du, der, der snakker med dig bare for at blive del i din story, eller bruge dig til et eller andet øh, form mm. for markedsføring af dem selv? Det kommer jo hvilken sanghæng, man er i. altså ja. Hvis du til sådan noget sådan noget influencerfest, eller man mm. altså sådan noget marketing, så ved man jo godt, vi kan lige snakke, ja, vi tager lige en kaffe, ikke? Du ved, og sådan noget, det er det jo bare for, ligesom, så altså, er de sgu med, hvad fanden jeg er. Men, men, altså, men jeg tror, altså, det ved jeg ikke, det er svært at svare på, men jeg har hele tiden baghoved. Det kan også være farligt, at det fylder for meget, at man hele tiden tror, at folk har en plan med en, ikke? Mm. Så kan du aldrig nogensinde overgive dig til nogen, hvis du hele tiden tror, de har noget af dig. Ja, hvis du hele tiden tror, at folk har undende hensigter. Ja, ved, eller bare, mm. hensigter med eller andet, ikke? Mm. Øh, så, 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 så jeg prøver at pakke det væk og tro folk ved det bedste, men jeg, kan, jeg, synes selv, jeg er ret hurtigt til at lure, hvis der er en, der står og ævler med en i lang tid, og så til sidst, så bliver og forresten, så har jeg også det, sådan, okay, der kom den, ikke? Ja, ja. <laughs> men, ja. men, men jeg prøver altid at gå til det. Det fedeste er at faktisk at møde nogen, der ikke aner, hvad fanden man laver. Og det er ja. også også meget kliché Jeg at sige. er ligeglad, og ja, jeg og ligeglad. i også, ikke? Jo, jo, altså, okay, hvor fanden er du vokset op hen, og hvad sker der, ikke? I stedet for, øh, men, man... Øh, men ja, det, det er svært, øh, men jeg synes, jeg er ret gode øh, retter til ligesom at pejle ud, hvem, øh, hvem der er, og man er også med nogen, altså jeg kan godt forstå, at folk spørger til det, eller er interesseret, det giver da mening, altså hvorfor skulle de ikke øh, gøre det? så er det bare en anden snak, kan man sige. Ikke? Folk, folk er jo helt op at køre, Æh, har Jeg har jo også tit set. Øh, Åh, du bare Anders Hemmingsen, du er på Anders Hemmingsen. Så folk ved godt, okay, hvis du er på Anders <tøk> Hemmingsen, så er det stort. Så er der, så er der en stor portion af Danmark, der ser det her. Mm -hmm. Æh, så, så, folk ser det som noget kæmpe stort, er en kæmpe stor mulighed også for mm -hmm. at komme frem. Ikke? Jo, jo, jo. Det, kan jeg også, det er jo en stor scene at stå op på, at, at, man kan komme ud til mange mennesker. Ikke? Så, så jeg vil godt forstå ideen med det, at ligesom, men det skal jo også helst give mening på en eller anden ja, måde. Ikke? Har du fået mange henvendelser fra... Ja, det, det, er, det er, det er et lidt dumt spørgsmål, for det, ved jeg, du har jeg er sådan lidt i tvivl om, hvor mange, der gør det her af andre kendte mennesker, og skriver, hey bro, kan du ikke lige dele det her, eller kan du ikke lige dele min nye sang, eller whatever. Øh, jo, en del, ja. det er der men de er jo søde og rare, men så er det mere mm. bare sådan, altså sådan, så linker de bare til, hvad, hvad skal med det? Eller du ved, sådan, op, mm. det lyder godt, uh, held og lykke med. Altså, du, uh, så de ser det også bare som en grej. Hvis det, passer ind på profilen, så, så vil jeg da gerne dele det, mm. altså, hvis det giver mening. Men ellers så, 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 så nej, altså, men, men, der kommer meget af det. Rigtig meget for komikere, for skuespillere, for musikere og for alt muligt. Ikke? Men har øhm, havde man gjort det samme, det kunne godt være, hvis altså, man havde en ny sang ud, så man sendte det til ham der og se, hvad der skete. Det giver jo god mening, ikke? Men altså, yeah. bare at de ikke forventer noget, eller bliver sur over det sker noget. Nej, men det, er jo, det, er jo, det skal også passe ind i dit øh, univers, du har skabt. Øh... Jo, hvis jeg lavede mulige små venneraftaler hele tiden med mulige kendte, som kom på, ikke, så ville det jo, jo, fylde det hele. Altså, ja, så ville de tal også gå ned, ikke? Jo, altså, det, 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 er jo bare en reklamesøjle, mere eller mindre. Så skal, de, så skal jeg så jo til nogle gange, hvis du, så enten skal du betale for det, mm. eller så skal du lave noget helt unikt, som passer ind til profilen. Ikke? Nå ja, nu må jeg lige finde ud af på. Ikke? Altså, så bliver det aldrig rigtigt noget, for så kræver det... Nu har de ligesom det her indhold med mediekit, de har lavet, og så vil de bare have ud af stemmerne. Er, er der nogen, nu er blevet målløs over nogle gange? Altså en person, der måske har en, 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 en stor reach og er meget kendt der har spurgt dig? Uden at nævne navnet. Mm. Nej, det tror jeg ikke. Øh, nogle af de her mennesker har jeg også snakket med i andre sammenhæng, måske, hvor jeg har spurgt den om lov til at bruge mm. noget. Ikke? Så, yep. så der er, mange af de her mennesker har jeg en kontakt med i forvejen, eller en tråd, kan man sige, så det er jo ikke unaturligt lige pludselig at skrive, men nej, jeg har ikke blevet kontaktet af sådan noget kongehus, eller et eller andet, de vil dele et eller andet. Men jeg har nogle kontakter med noget, men, men det er ikke noget jeg sådan uh... mm faldet fuldstændig på røven over. Spørger du øh, folk om tilladelse, hver noget? Jeg gør alt, hvad jeg kan, men mm. det er fandme svært også at også holde styr på. Det må jeg indrømme. Men, men, øh, og især også med, med, at profilen er blevet større, og, og man har fået at får mere magt, kan man sige, hvad man ligesom ligger på. Mm. Øh, men men i, som jeg også nævnte, så har jeg den der Bibel der, som også er dem, jeg har som hjælper, som ligesom følger med, at alt skal spørges om lov, fordi det kan fandme hurtigt blive noget råd, hvis man bare lægger alt og alle ud, og du ikke spørger om lov til ligesom at, at dele dem der på. De kan jo føle sig fuldstændig udstillet. Der er jo, som vi snakker om. Der er jo 400.000, der ser den her video mm -hmm. med dem, så det skal fandme være i orden. Og hvis der er nogen, det er heldigvis sket få gange, som bliver fjernet, fjernet, så fjerner du også 120. Eller tager dialogen om, hey, nå, er der er helt nede i baggrunden, eller hvad ved jeg. Nogle gange er det jo faktisk lovligt at filme offentligt, eller hvad ved jeg. Mm -hmm. Men hvis der ikke er bedre der ved ikke, så er det jo bare slet altså, det

Ja, fordi at jeg, jeg har set, at der, der, er noget kritik jo i forhold til det, du laver. Det er det jo alle. Der er også mm -hmm. kritik med det, jeg laver. Altså sådan er det ved alle brancher. Der, der skal være noget kritik øh, med alt det gode, ikke? Mm -hmm. øh, og, og det folk, de sådan, sætter fokus på, det er jo sådan noget med, at øh, jamen, jeg har ikke bedt om at få mit ansigt med i det her, og, og du har bare gjort det. Og så er den anden, der har taget en video, lad os sige, den anden har taget en video, lad os sige, i en bus, og de gør et eller andet mm -hmm. Og de ikke har bedt om at komme på... andre øh, Anders Hemmings, ja, ja, ja. der anden, der har filmet det, ikke? og så jo, jo. går ud de over dem. Altså, det er sådan nogle situationer, jeg kan forestille og de dukker også op, altså især sådan det har jeg jo også lært med tiden, når folk er fulde og sådan nogle ting, sådan mm. en, der falder, hvad ved jeg, ikke? Er det, så, så spørger jeg også, er det okay med det? Øh, så begyndte jeg begyndt også at spørge sådan, kan du ikke få din ven til at gå over og tage et billede af, hvor de laver thumbs up? Hvor de, det, det er ikke nok mm. bare at skrive, at han er okay med det, eller? altså, mm. så det kræver meget godkendning, ligesom at få godkendelse til at, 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 lægge det her op. Men det er jo også det, det hele værd. Altså, øh, vil man selv synes, det var fedt at komme på, hvis, hvis man følte sig i en nederen situation, og hvad fanden ved jeg, ikke? Oh. Så, så hvis det sker en gang imellem, så sletter vi selvfølgelig og tager dialog med vedkommende om, sådan og sådan, når vi troede, eller vinklen var egentlig tænkt, det her, at du er der, det var slet ikke, det slet ikke lagt mærke til, eller hvad ved jeg, ikke? Så, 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 så jo, det, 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 det tager lang tid, men det kræver også det, når man har så mange følgere, at man ligesom gør sig umage mm. for at, at, følge op på de her godkendelser og, og hvad man selv synes var sjovt. Ja, fordi at... Ja, altså det er jo... Der, altså du får jo så mange videoer der, og hvis der nu er nogen af nogen... Lad os sige, du... Øh, der, jeg har jo tit set video på din Instagram, hvor at der er en, der, lad os sige, der kører på en trehjul cykel med udstyr på. Altså et eller andet, mm. der, der, er helt outrageous, ikke? Og man ligesom øh, også beder lidt om den opmærksomhed. Og så er nogen, der filmer ud af en, en, en og så, og så sender det til dig. Så er det jo noget, du har lyst til at dele, ja, det er ikke? også det, nogle situationer, der er meget, øh, hvor at de... Øh, altså, ligesom du selv siger, går ned igennem gaden, I, kører, øh, I mm. pokémon kostym ikke? I princippet kan du også sige, at jeg vil gerne have den video fjernet. Men, men det er også bare sådan, nogle gange, så er det også bare sådan, der er ret mange, der ser dig lige nu, eller du ved et eller andet, mm. ikke? Men du skal hele tiden, det er noget man overvejer som gør fra gang til gang. Det er jo lidt en gråzone, ikke? Altså, du, jo, du en altså, en... jo det er, det, er, det, er, det er jo også meget, hvad man selv synes er, er, rigtigt, eller du ved, ikke? Altså, alt, hvad der bliver lagt op, er 100% tænkt over, inden det her, I gang med, man kan selvfølgelig fuck op, men, men, men overvejen er det, at det her i orden er postet, vil personen synes, at det her det er fedt at komme ud med. Ikke? Øhm, så, så, så det, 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 er, det er svært at navigere i, men holdet bag os og inklusive mig selv, prøver at gøre det så godt, vi overhovedet kan, når, der, mm. når man har sådan en stor magt. Når, når, jeg laver I sådan noget strategi ind i jeres gruppe, også sådan, øh, for eksempel hvis der er sendt noget i løbet af natten og sådan noget, at og øh, det her det skal op i løbet af i dag, og hvornår de skal op på tidspunkt og hvilken story passer det her? <coughs> øh, ja, altså vi, vi prøver at være meget øh, et spejlbillede af, hvad der sker lige nu. Uh -huh. øh, jeg havde sådan en idé med i start, der skulle det helst følge døgnets gang. Altså sådan, når det bliver postet om dagen, så skulle det være dag i videoerne også. Og hvis det er om aftenen, så skulle det også være mørkt i videoerne. Og okay, det bliver sådan en meget sådan live-signal, for hvad der altså man har rapporter ude i hele landet, som dækker mm -hmm. ligesom, hvad der sker. Ikke? Men nu er det lidt mere en rodbutik, men jeg kunne ikke finde på at lægge noget op for juleaften i dag, for eksempel. Altså, nej, nej, nej. Så altså, det skal være en eller anden form for års tid involveret ikke, øh, men ellers altså, er der ikke nogen strategier. Det er jo meget, det er måske også det der er sjovt. Det er bare lidt af øst og vest. Vi følger bare lidt hvad der hvad der kommer ind og okay nu får det, om det her, og så kan det være noget andet næste story eller hvad ved jeg ikke. Øh, men vi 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 tænker jeg tænker der tigger ind i øh, altså begivenheder og tendenser, øh, hvad der sker om ikke så lang tid, så kan vi vide okay nu øh, er der efterårsferie, så laver folk noget med gaske eller hvad ved jeg ikke. Så mm. så kan man nok tænke i de baner snart. Så, så på den måde har vi strategier, kan man sige. Ja, altså det er fandme hardcore, hvis jeg har kørt på et tidspunkt med, at når det er morgen, så skal det være morgen og så om ja, aften. Det var bare være... selv, der sad der med det, ikke? Jeg tænker, okay. sådan, det skulle være sådan en helt live reportage om, hvad der ligesom foregik, ikke? Så du, du, du skulle være sådan uh, Instagrams tv 2 news sagt? Men det er det jo lidt storyen også, håber mm. nogle gange på. Det er de der billeder af, hvad der sker rundt omkring uh, i landet lige nu, mm. ikke? Og... Fordi det er jo nemmere, hvis var, nu var der regnvejr i Aarhus, for eksempel, så ja, det er, så, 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 nå, men det, er jo det, vi snakker om, at folk sender det til hinanden, fordi det sker lige nu. Det har også en ret fed øh, følelse af, at det er meget øh, live, øh, det der sker på profilen, og det eller fodboldkampe eller hvad det kan være. Ja, ja, min, min kæreste, hun skrev til mig i går, øh, hun fortalte om hendes dag, og at det har, der har været fuldstændig vanvittigt vejr øh, i, i Aarhus, der mm -hmm. har det også været det ved dig, og det har bare virkelig regnet meget, og sådan, ja, ja, altså, altså overdrøven, hvor slemt er det lige, ja. og så lige et par timer senere, så går jeg ind på din story, ja. og så sagde okay, at der var en bus, der var ved at blive og, jeg ja, ja. og en kælderlejlighed også, og ja, ja, præcis, alt muligt. Ja, præcis. Så det, er, det synes jeg også er sjovt, det er også nok derfor, jeg godt kan lide, hvor jeg er på Ekstrablad eller BT, hvor jeg har været DR igennem tiden, at ligesom også udkomme et eller andet, som folk uh, taler om. Det synes jeg altid er sjovt. Eller kan få dem til at tale om noget. Det synes mm -hmm. jeg også er sjovt, og det skaber noget nyt. Øhm, jeg har også delt en del på det sidste sådan nogle... Øhm, skal man sige, sådan nogle følsomme historier med folk, der finder hinanden, folk, der er kommet ud fra en ulykke, og så finder oh, ja. dem, der har hjulpet dem i situationen. senest en øh, fyr, der hedder Malik, som øh, hvad hedder det, øh, fald nærmest død om ind i parken under en fodboldkamp mod FC Midtjylland, tror jeg det var, i lørdags. Mm. Hvor han simpelthen skriver til mig, her Anders, så jeg vil bare lige sige tak til dem og dem, som ligesom genoplevede mig. Altså, jeg var jo væk. Øh, og så øh, og sender han billeder, sig så sender OK. Og så skriver jeg dem til mig, som har givet ham hjertemassage. Det synes jeg også er noget... Også noget, det er også noget, profilen kan. Det er jo noget mm. andet i memes, og, eller det regner, ikke? så altså, man ligesom også kan, du bringer folk sammen. Altså. Ja, det er det jo ligesom, at det er ikke alle mennesker, der er nederen. At man kan også være god mod hinanden og, og, og få det godt sammen. Der er også gode mennesker derude, er egentlig også det, jeg prøver at få ud. Ikke? Så mm. det, det prøver jeg også at ramme, så det er sådan en, en rodet butik. Ja, for jeg har også set nogle gange, så, øh, så ligger der også noget dating op. Om jeg så den her fyr i det her supermarked, eller ja, ja. på den her restaurant, eller et eller andet, og, og jeg leder efter ham, eller et S2. Der kommer der virkelig mange ind af. Altså ja. jeg, over næsten, at man skulle på en eller anden måde lave format til det. Jeg havde en podcast på et tidspunkt, hvor vi, le, hvor vi hjalp folk med, men det var også genstande og sådan ting. Men det der hardcore... Uh, finde hinanden. Uh, der det kommer det virkelig meget af, at det er folk er ulykkelige. De sidder og man kan se på med bussen fra byen, at fik ikke ens nummer. Jeg tænker bare, i de her tider, hvor der er Snap, Insta og alt muligt andet, hvor, hvor, hurtigt kan man lige få et navn, ikke? Men, ja, ja. Det glipper åbenbart ret tit. Apple lige laver en funktion på deres iPhone, hvor du kan holde dem tæt på hinanden, og så sender den information, ikke? Så det, det er også uh... lidt creepy, Men ja. så altså, skal man gøre det, altså, ikke? Det, er også lidt, det ødelægger måske lidt det romantiske i, i momentet, ikke? Mm. Jamen, det er i hvert fald hurtigt, så klikker man bare sammen, og så får man hinandens ja, kontakt, ja. og så kan du trække. nok, men ja. det med at spørge er måske også lidt nøjere for nogen, ikke? Jo. Ja. skal vi sætte vores telefoner sammen? Så det <laughs> yeah. Men det er jeg fald rigtig meget af. Så det, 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 Gør, vi, gør, jeg også Tror ret meget. der ikke også, der er nogle af de piger der, er, der får et, et kick ud af det? Altså på en eller anden måde, at de er sådan, uh, og ham der, han var lidt lækker, skal vi ikke prøve at skrive? Og sådan jo, jo, 100%. Altså, 100 Hvor der måske ikke er så meget i det, man egentlig bare får kickets skyld. Jo, jo, og så, så vi ja. se, hvad der sker, og så mødes de, så er der ikke en skid, ikke? Men, altså, men det er stadig ikke sjovt. Så dem får jeg også rigtig mange af i folk, der leder efter hinanden. Altså jeg er medlem af en gruppe, det er lidt det samme, øh, der hedder, fordi jeg er fra Randers jo, øh, Facebook Randers, og der ligger folk det samme op, at de så det her, det her, ikke? Og så er der nogen, der skriver hernede, og kan de finde den her person, så det, det er jo ikke kun på de Instagram. Det, skal det, er, jo mega, der. det er mega spændende. Altså, også med ting. Øh, så en, der fandt sådan en, hvad hedder sådan en døbe, hvad sådan, man blev dybt i sådan en kjole, et eller andet. Ja, en dobskjole. Dobskjole, hvor der også øh, ind forskellige årstal igennem, og det var bare en, der lå et sted. Er der ikke Nå. en familie, der vil have den? Eller jo. nogen, der finder et billede, hvad hedder sådan, der skal fremkaldes, hvor der er nogle billeder fra en fest eller sådan noget, ikke? Mm -hmm. Hvem, er de her mennesker, vil de ikke have der spil? Altså, det, det er også meget sjovt, man kan finde, find, sætte folk sammen. Ja. Det er jo også, man, ja, som du siger, en fællesskabsfølelse, både om det kan være sjovt, eller også bare sådan rent praktisk, sætte folk sammen, og så synes folk, det er fedt, når det sker. Øh, når, de tager, når de så møder hinanden, ikke? Jo, også det der med, at man bare har været på den der story og været så offentlig ude til så mange mennesker. Ja, ja, jeg kan se også, at det er aftenshow, eller godmorgen, dag, eller godaften, de tager også tit de der gæster ind, som har været på profilen mm. og har mødt hinanden, og så sidder de og så snakker sammen. Ja, fordi sig. du har været med til at skabe den, ja, ja, den forrige historie. Altså, og så spørger de jo også tit, hvor du ikke med ind i Anders' og tale om, at, nej, det, det, jeg har ligesom gjort mit, mm. nu må de lige ligesom tage, for jeg, jeg er lidt overflødet, jeg har ligesom, lagt det op, og de har fundet sammen, så er jeg ligesom flueben, så er det ligesom over. Okay, til. så øh, god aften, god morgen, men de skriver tit mm. til dig, om du ligesom vil være ind og fortælle os. Ja, og det gider jeg jo ikke, fordi det, så skal ligesom have æren for det. Det er jo dem, der ligesom har let, og mm. dem, der har fundet og skrevet og sådan ting. Jeg er bare mellemmanden på den måde. Jeg gider ikke tage for meget fokus fra for historien, eller hvad man skal sige. Men har du ikke, det er også, fordi hele din profil, den handler jo ikke om dig, den handler om andre. Ja. Du savner ikke på noget tidspunkt, at det handler om dig overhovedet? Nej, overhovedet ikke. Mm. Jeg er meget sinnet anlagt, og, og og introvert og sådan noget. Så alt, der hedder at komme ekstra ud, det, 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 det er der så mange andre, der vil inden for mm. branchen, så det skal lige have lov til. Det er meget sjovt, du siger det der med at være øh, øh, generet og introvert. Altså, jeg anser mig også selv, øh, eller jeg kalder mig selv ambivert, mm. altså, hvor jeg er en blanding af, af både ekstrovert og introvert. Ikke? Men jeg er også en, der aldrig har hvad skal man sige, kunne lide det der spotlight at være mm. ude og blive genkendt, af mange mennesker jeg kan egentlig godt lide mit privatliv også. Ikke? Uh, men at du siger, at, at, at du er introvert, og du ikke vil have den der opmærksomhed mm. overhovedet, så du... Men jeg kan forestille mig, at du bliver genkendt på gaden også. Noget en gang imellem, at Danmark er et lille land, der skal ikke så meget tilvælge, mm. men, altså, men jeg synes, det er også meget fedt at blive genkendt nogle gange, hvis folk siger et oh, eller andet fedt, eller du eller, ved, eller, eller, eller sådan en ting, så, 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 så mere er det heller ikke, altså mm. øh, ikke fordi jeg går, men, men, men jeg kan godt lide at være mig selv, øh, og har ikke behov for at blive eksponeret yderligere mm. øh, i tv-programmer, eller hvad det nu skulle være. det Nej. Det siger mig sgu ikke så meget. Jeg, de gange, jeg har sagt ja til at være med i TV-program, så bliver jeg altid fucking nøj. Nej, jeg skulle have sagt nej. Jeg skulle have sagt nej. Hvorfor, hvorfor sagde jeg ja, yeah, Og nu skal jeg møde op der og i sminken? Og der, nej, nej, ikke? Så sådan, det kan altid mærke, at jeg fortryder altid, hvis jeg har så. Men så når man så har gjort det, så er det jo lige fint nok. Men, men det hele det der, det er slet ikke det værd. Det gider jeg simpelthen ikke. Jamen, du stiller jo op for eksempel i min podcast nu, mm -hmm. men det er jo også lidt noget andet, fordi der skulle du bare være 100 procent selv. Jeg Tror ja, det ja, ikke også, der noget at gøre med i de der TV-programmer, at du skal spille en eller anden jo, rolle? Jo, men er det, det en, en rolle, ikke? Som ja. ham der fra Instagram siger ikke noget sjovt en gang imellem, eller et eller andet, ikke? Og det, det, det siger mig øh, han, hans profil er mega sjov. Er han så også selv sjov, og så For kommer sig, det der forventningsniveau ja, ja, det, det gider jeg slet ikke. Man er jo lidt en rolle derinde, og det, det siger mig ikke noget. Altså, ja. Og så synes altid, det, det er meget på, på programmernes præmis. Så skal man, så sidder i aftenshowet ved siden af en eller anden. Og sådan. Nå, men hvad mener du om det er spæs et eller andet? Så, det, altså, det, bliver meget konstrueret på en eller anden måde. Mm. Øh, gammeldags, øh, vil nogen sige, ikke? Så, så det, det, nej, det bryder mig sgu ikke så meget om. Så Ingen ønsker om at blive sådan, hvad skal man sige, mega kendt eller Nej, sådan, jeg sådan, er overhovedet Nej, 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 overhovedet ikke. Det er jo mange unges. Øh, altså, jeg føler, jeg ved ikke om du har set den samme tendens i dag, at jeg føler at rigtig mange øh, unge mennesker i dag, noget, noget af der største øh, ønske er at blive mega mega kendt. Mm. Øh, og, og det er jo også bare det er også fint nok øh, et eller andet sted, at de gerne vil være mega mega kendt. Det er bare sådan lidt så fedt er det heller ikke, fordi det er sådan lidt... Når du bliver det der, så er der nogle perks, du mm. får ved at være kendt, mm. men der er også nogle perks, du mister. Ja, ja klart. Øh, og, og, det, det, jeg tror, det er lidt det, folk de glemmer, at så øh, lige pludselig, så man kunne jo se med Sidney Lee, dengang jeg har set en dokumentar med ham, hvor mange gange han blev genkendt, ja. og hver gang han tog et sted hen. Han kunne ikke være i fred, nej, nej, nej. Sted, Så, han mistede sit privatliv fuldstændig. Ja, han ja. fik så også bare den opmærksomhed, han ville have. Jo, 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 jo men jo. så er der bare bagsiden af medaljen, ikke? Jo, det skal det det. folk bare huske på. Det er jo det. Altså, og så er der også det der, den klassiske med at være kendt eller anerkendt for noget. Ikke? Altså nogen, der bare jo. vil være kendt for et eller andet, så de lige gør, hvad fanden det de, de skal koste. De skal bare ud. Og så vil de jo bare skille sig ud også på en eller anden måde. Og så, så ligesom, det kan være nogen, der har haft en hård barndom, eller hvad ved jeg, så kan ligesom få folks anerkendelse af at være kendt og blive genkendt. Mm. Så er det, ligesom, det er lige med, at man har gjort det godt. Og ja. man, øh, man er i folks tanker på en eller anden måde. Ikke? Og det behøver du jo ikke altid være. Mm. Så man skal virkelig genoverveje alle sådan nogle ting der. Men i dag så kan man jo blive... Øh, dengang jeg, jeg er ligesom blået op og kom frem, øh, der var det lidt sværere, men i dag der <coughs> føler jeg, at det er meget nemt hurtigt at blive kendt, øh, fordi at TikTok er jo kommet til det. Ja, det er mega nemt. Altså, ja. Alle kan jo blive genkendt, eller hvad ved jeg, nogen fra et eller andet medie, ikke? Så, så jo, det kræver ikke så meget. Så, der, ja, så, så man måske ikke så meget kendt med, i og med at alle er kendte, det ved jeg ikke. Jamen, der er, det er jo alle jo, altså jeg føler lidt efter TikTok, det kom ind i spil, at der er mange folk, hvor jeg sådan lidt, at den her person har 200.000 følgere, nå? Ja. Jeg, jeg aner ikke, hvem det er. Nej, øh, for fordi sig. hvis det er TikTok-kendt, altså, så er det, det, er lidt noget andet, synes jeg, end at uh... Det er jo lidt det, der det er igen det der tillidsforhold. For jeg vinder med nogle, øh, øh, nogle youtuber, øh, Nils fra High Cars. Kars. Mm. Det er ikke fordi, han er den mest kendte, eller har de fleste følgere på Instagram, eller har den, øh, den største YouTube-kanal, men han kan simpelthen øh, samle over 1000 mennesker til et. Spil ikke? Jo, jo. Og, og, alle folk kommer med deres biler, og vi viser dem frem, fordi han har det der tilhørsforhold med serien. Ja, ja, han har jo en kerne, af, af, altså han sin målgruppe er jo speciel, mm. eller hvad skal jeg sige, den er snæver, øh, men, man, de er der så også bare 100%. Og det, tvivler jeg jo på, at, at nogen fra TikTok, de kan, fordi at hvordan skulle du lære en person at kende ud fra en 15-50 sekunder video? Ja, ja, ja. Øh, det er jo nok, at små unger, der kommer komme løbende, og vil have sådan en meetup der, men man, man, de vil ikke kunne skaffe lige så mange mm. mennesker, så, så ja, det kan, han nok også den målgruppe, man nu har, men er kendt for... Altså, det er meget TikTok-unge, som bare synes, det griner, og hvad har I endnu hørt det ene? Eller er der nogen, der laver noget reelt indhold, og hvor mål, deres målgrupper og følger er det ældre, og kan tage stilling til, om det er noget, man gider rent faktisk dukke op til, eller vil dukke op til, ikke? Mm. Hvad, hvad, synes du egentlig om... Uh, altså, ja, vi fik ikke lige fat i... Du sagde, at du brugte TikTok. Ja, ikke? jeg er kæmpe afhængig af TikTok. Jamen, du bruger, bruger, du det selv til Anders Hemmingsen derinde? Øh, jeg har en profil derinde, hvad øh, er den op på 100-1000 følgere eller sådan noget, så det er jo ikke så meget i forhold til på Instagram. Mm. Øh, og jeg har svært ved at lure algoritmen derinde, hvor jeg indrømmer, med TikTok, hvad jeg kan forstå skal du helst lave meget af det samme indhold for ligesom at, at kunne stige, fordi det honorerer TikTok med. Mm. Du har lavet en, ligesom en kanal om madlavning, eller du laver en kanal om biler, eller, det, eller om du kaster drømme, der tester ting, eller du ved sådan den ja. der, det kan de godt lide. Og se min profil, det er jo et stort. <laughs> det er, alt ja, det er bare alt muligt. Så det er ikke så godt for TikToks algoritme, er min teori. Ja, Æh, Hvor meget bruger du TikTok om dagen? Meget. Jeg bruger mere TikTok end Instagram, tror jeg. Hold op. Ja, det vil jeg sige. Altså rent privat, altså ja. arbejdsmæssigt, så er jeg nok mere på, på Instagram, ikke? men. Men ser du ikke et, et problem med det? Altså føler du ikke, der er meget spildtid, når du Ojo, får rundt? Det... Super. Men jeg vil så sige også, at jeg, jeg har med taget mig selv i mange gange, at det har jeg hørt på TikTok. Altså, altså nogle life hacks og sådan skal du gøre, eller du ved, hvordan må du af med bananefluer? Det siger TikTok. Altså alle mulige ting. Ja, men ja. så bare, er det sandt, det der bliver sagt? Der det også, ved jeg. ikke altså, i. Det er jo rigtigt nok, men, men så kan man jo så teste, ikke? Altså, jo. og kæft, jeg også købt meget, altså, som TikTok har har sagt, at jeg skulle købe. Ikke? Altså, jeg er totalt nem, vil jeg sige. Så... Er, det, deres reklamer, eller er det nogen, øh, nogen der laver TikTok? Du er derfor... Ja, det er nogen, der laver det, som så også nærmest en reklame, kan man sige. Ikke? Okay, altså så de boostede deres TikTok med reklame? Nej, nej, altså bare nogen, der har en TikTok, som bare har sagt, at man skulle købe det her. Så okay. det er nok for mig. Altså, at ja, ja, ja. det er blevet for betaling for du det. Solgt. Ja, ja, jeg køber alt muligt. Altså, jeg siger, jeg har købt den der... Da man kunne købe sådan en duftfrisker, så det duftede af nyvasket tøj. Nå? No. Så, så, jeg elsker sådan noget. Det køb, jeg køb fem af dem af de der dimser der, det dufter. Uden at prøve det en først. Ja, ja, ja. Du ja. Ved, de, de, siger jo, det virker. Så, altså, jeg er meget nem. Øh, ja, ja, ja. ja, helt vild. Og hvad hedder han? Smelly Willy, eller hvad han øh, der der der? Jeg ved ikke, om du har set ham. Mm. Og man står nede i en kælder og snakker om parfumer. Jeg ikke. Jeg tror, jeg har brugt øh, over 100.000 på parfumer sidste halve år, bare fordi han siger, at, at det her dufter... Altså, det er så alt svagt. Er det sådan noget med, at så kunne du tiltrække kvinder med den her? Nej, men eller? Der også bare sådan en hverdag og sådan ja. alt muligt. Jeg kan godt lide dufte, for eksempel. Nu synes jeg, det er meget spændende. Sådan. Så, så, så han synes, det er fedt. Og sådan. Så, nå, det giver dig mening, og det ved jeg. Så, så gør du det, ikke? Altså, jeg kan jo. huske på et tidspunkt også, at jeg købte så mange på, at, at kæresten sur. Hvad, hvad er det? Når du ringer på døren, ikke? Mm. Er det parfumer, ikke? Altså, <laughs> <laughs> så var, men, men det er spildtid, og men jeg vil sige, der er også nogle hvis så længe du kan navigere i det, og du ikke bruger hele den dag på, og det ikke bare ligger i hånden, Instagram, TikTok, YouTube, sådan noget, altså du er hele tiden, men også godt er klar over, at nu er du inde på det her, og du bruger tid på det lige nu, så synes jeg, at det er faktisk er et ret sjovt medie. Jeg synes, ja. det er grineren, men der er selvfølgelig de her rabbit holes, hvor du lige pludselig bliver overbevist om, at der findes havfruer, ikke? Jo, altså jeg skal næsten passe på øh, i min podcast efter, jeg snakker næsten om TikTok hele tiden, men det er ja. fordi, det er bare en, en, platform, der er så meget på vej frem, Jo, jo, jo. Og jeg føler lidt, at min podcast er et modsvar til det, men så igen, så bruger jeg også TikTok til min podcast, og øh, jeg tror, min podcast får i snit 50-60.000 visninger, ikke? Mm. Inden på TikTok, øh, nogle af de seneste, jeg ud, jeg får nemt 200-300.000 mm. øh, på min TikTok-stande, ja. hvilket jeg synes er, er altså fuldstændig hjernedødt og få ja, ja. så mange visninger. Ja, Æh, og, og jeg ligger jo kun podcast op, jeg har jo en ja, ja. dedikeret podcast-profiler inde, jo. og det virker også bare, at så... Så det må være derfor TikTok. Jeg tror også, at hver gang du nævner TikTok og TikTok, så kan det være, at TikTok synes, det er fedt. Og så, mm. så længe du snakker positivt om det, kunne jeg forestille mig. Det ved jeg ikke, om de kan nemme. Jamen, jeg, tror ikke, jeg lægger det. dem op, hvor jeg snakker om TikTok. Jeg tror, jeg lægger dem op, hvor jeg snakker om, øh, om alt muligt. Ja, altså, okay. Hvis sagt et eller andet spinde, øh, så har jeg taget et uddrag derfra. Klart. Øh, det kan være Katarina Pitsner, der snakker om øh, diamanter. Eller klart. Joachim, der siger, at han kører 300 km i timen af hans Altså, det, det, de får bare de der 200.000 visninger. Det synes jeg bare er... Ja. Men det er også vildt. Jeg har læst også på et TikTok. TikToks konkurrenter, det er Netflix og YouTube. Det er ikke Instagram. No. Det, er, det, er, Netflix, det er jo, de prøver Det har også hørt, de prøver at lave længere formater. Mm. Altså, du ligesom kan se en serie på, og det der med, at man sidder med telefonen så længe, og i forhold til, det søger en serie på Netflix, men i princippet bruger du næsten lige så lang tid på at sidde med telefonen og se TikTok, som du bruger på at, at se en serie. Ja. Så Altså konkurrenten er Netflix. Det, yeah. det, er, ikke, det er jo ikke et socialt medie. TikTok. Det, det er jo fordi de har et, et, et money flow problem med det der er jo at, at få brugerne til at se noget længere, og så kan du få, så kan bruger, eller så kan dem der er creators, på TikTok tjene en flere mm. penge. Der er også sådan en på YouTube, hvis en video er over 8 minutter lang, ja. så kan du proppe flere reklamer i det, den, ja, ja. Ja, og så kan du proppe ind i reklamer i den, hvor ja, mange du vil. Have. Ja, ja. Ja, og hvis noget, er under, så uh, sætter de hvor mange reklamer der kommer i. Det, uh, det. Sådan er det, og det er det samme med på TikTok. Så kan du ikke du kan, ikke, altså du kan ikke tjene særlig meget, hvis videoen bare er kort. Så kan du ikke argumentere for, at du skal tjene særlig meget. Hvordan kan man sætte sådan noget på TikTok også? Altså sådan noget as... Jeg mener, der er nogle krav, men du skal have et i hvert fald 100.000 følgere, du i hvert fald skal have det her, men det er sådan noget med, at hvis du får 100 millioner visninger, så kan det være, at du kan tjene 1000 kroner på det. Altså, men det, det mindste er, kan man tjene noget, det kan du ikke på Instagram. Det er jo bare at uh, lægge ud gratis, og vi, uh, vi YouTube Shorts, uh, <laughs> der, der, kan du tjene penge på det ja. også. Uh, det, det jeg, jeg, begynder at tjene, jeg begynder at uploade mine inde på YouTube også, uh, men det er jo ingenting. Jeg tror, jeg tjener 30-40 kroner på det, indtil videre. Ja, ja, ja. Altså ingenting på, Nej. jeg ved ikke hvor mange. Så, så man tjener ikke en skid på det, Nej. men, men det, er, det er rigtigt, man tjener det mindste noget på det. Ja, ja, ja. Men YouTube, de betaler væsentligt højere end TikTok. De gør. Mm, mm, ja. øh, men det er også fordi, der er flere, der uploader på TikTok. Jeg tror, YouTube, de gerne vil have folk over. Ja, ja klart, og du er sindssygt mand. Men jeg hørte at YouTube Shorts, det skulle også være, jeg ved godt, det eksisterede et stykke tid nu, ikke? Mm. Men, men det er jo det er også, de, der er også er fremtiden. Det er jo de der... YouTube Shorts, der Det, der er smart ved YouTube, det er, at alt er samlet ind på den platform. Ja. Du, der er musik derinde, der er ja. videoer derinde, der er shorts derinde, der er podcasts derinde, ja. der er livestreaming derinde. Ja. Hele lortet er samlet inde på YouTube, ja. og det er derfor, at jeg tror, at det er giganten, der ligesom vinder det her. Men det er da og... jo i princippet også på TikTok, vel? Alle de ting, du nævnte. Ja. Øh, yeah. Men det er Men bare på en anden en måde. Ja, det ja. er på en anden måde, fordi så er der TikTok, eller så er der musik over en TikTok-video, ja. og livestream kan du ikke gøre højst... Altså, det er jo det, nej, nej, signal, ja, ja. det altså, så på den måde så så, så, er det lidt begrænset. Ja, det er rigtigt. Det er jo nogle kortere og hurtigere formater, ikke? Jo. de har prøvet at lave det om inde på deres hjemmeside og prøve at gøre det anderledes. Ja, ja. Men det er sjovt at følge med i. Og så er der også snakken om, at hele TikTok bliver lukket ned i Danmark, ikke? Det er der er også været snak om det. Ja, så, så, skal det være... Det, altså, de bliver ikke lukket i Danmark, men mindre at den europæiske union går ind og ja, det. Er det. det er... Så det kræver, at de gør det først, ikke? Jo, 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 jo. Der var også dengang, Trump han overvejede at bande TikTok dengang, <laughs> Ja, det er sindssygt. Men det er jo fordi, kineserne, de har jo kontrol over det der. fordi kineserne, de får ikke få lov til at se det, vi gør herovre. Nej, nej, men noget med, at de lukker efter klokken 8 eller sådan noget for Nej, ungene. det er en halv time, du må bruge som ung om dagen, og så bliver der kun det eneste video, du vil anbefale, det er video, hvordan du bliver ingeniør. I, ja, ja, får, og, og, at... ja. Og, ja. Men også det der tøveri det der konspirationsteori, om at de kan prøve at gøre europæerne dummere ja. ungdommen ved at vise dem de her dumme videoer, så det bliver mere og mere blanke, hvor de ligesom lærer imens, de, og de har den halve time, ikke? Jo, jamen det tror jeg, det, det tror jeg faktisk, det virker for ja. Altså, ja, ja, jeg, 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 tror, faktisk, smart, jeg tror faktisk, Kina, de har fat i noget der, at det virker, det der. De hjertevasker også. Altså, den vestlige IQ er faldende for første gang ja. nogensinde, og det er den altså ikke i Asien. Det er så, sjovt. men jamen, det er på grund af TikTok, det, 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 vil være lige rimelig sygt at, at, at sige det, ja, ikke? men, ja, men jeg ved ikke, hvad det er på grund af, men men det er jo bare, det er jo, hvad værdier det er. Jeg synes, vesten de har nogle gode ting, kineserne har nogle gode ting, men kineserne de lever bare i et dystopisk samfund. Ja. Her i Vesten, der kan du i det mindste leve et ordentligt liv og være opmærksom på de her ting, og så bare selv vælge, det kan du ikke rigtig i Kina. Nej, der nej. skal du bare i dig. Ikke? Ja, der er jo kun der en, er ting. en robot nærmest. Ja, det er rigtigt. Så, øh, så øh, jamen jeg ved ikke, hvad fremtiden er for, øh, for TikTok, for du har troet af det med din forretning. Jeg kan huske, at jeg var ret troet i starten, og jeg kan da godt mærke, at det, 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 er kommet ind på markedet, og der er også mange, der bruger det. Øh, mm. Sådan er det hver gang, der kommer et nyt medie. Så, åh, nu er lige... Altså, det er, nu er lidt ham, den gamle CEO, der plejede at købe tv-reklamer. Men jeg bliver nødt til at indordne mig og følge med i tiden. Øh, hvis jeg vil lave det her. Mm. Øh, og det er også godt, at jeg, synes også, jeg er nysgerrig på medierne. Jeg synes også, det er spændende, der kommer nyt. Det er også bare kedeligt, hvis det er det samme hele tiden. Ja. Så, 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 så troede ja, men også nysgerrig på en eller anden måde. Jeg synes også, det er sundt, sundt at udvikle sig, som ikke bare kan læne sig tilbage og så bare gøre, som man plejer. Så det, det synes jeg kun er, er ret sjovt. Mm. Anders, noget helt andet. Øh, det, jeg tænker, nu du er jeg spørger om det her. Ja. Jeg har jo altid, synes jeg, været pæn ringe til Instagram. Ikke mm. og, og jeg tænker også, at der er nogen, der sidder derude, der øh, helt sikkert måske også er dårlige til Instagram. Jeg er begyndt at, at opleve, jeg tror, at jeg har 65.000 følgere på med Instagram, mm. og det er jo øh, lidt i forhold til mine andre platformer. Ikke? Øh, jeg er begyndt at opleve lidt Reels og lidt andre ting derinde, og det kan jeg se, det virker, men ellers er jeg rimelig dårlig til Instagram. Hvis man skal gro hurtigere og forbedre hvad skal man sige, engagement med sine følger og, og, og flere følgere mm. ind på Instagram, hvad er din råd så til folk? Det jeg har gjort, det er egentlig bare at poste fucking meget. Altså poste hele tiden og, og holde tingene ved lige, så det er jo den her algoritme, man ligesom skal, skal holde oppe. Mm. Så, så på en eller anden måde have en plan over, hvad... Du skal have op og ud øh, hen over ugen, så du ved nogenlunde, hvad, hvad der kommer til at være, så der hele tiden er et flow i indholdet. Det tror jeg er ret vigtigt. Og så skab nogle noget, det er jo svært at skabe noget unikt, fordi der er så mange ting derude, men find din egen vej. Kig på udlandet, hvad, hvad gør de? Altså, der er ikke nogen, der har lavet en lærken. Stjæl alt, hvad du overhovedet kan. Gør det på din egen måde. Tag, hvad du kan, kan bruge. Men, men den der kontinuitet med ligesom at, at holde... Kanalen i gang hele tiden, tror jeg er ret vigtigt. Ja, fordi jeg har det, det problem, jeg har med det, det er, jeg føler det er for meget. Se mig indhold, se hvor uh, sej jeg ser ud, eller mm. se hvor det ene og det andet. Det, det, er bare ikke mig <laughs> som person, ah. så jeg føler, jeg har lidt svært ved at, at gro min, uh, min Instagram, selvom jeg ved, det er et vigtigt medie. Uh, og den, den er, den, er blevet verified også før, ja, ja. at, uh, at det at alle kunne købe sig til. Ja. Det synes jeg at altså, det? Det, det er ikke fordi, jeg, men det er mere det der med, når man skriver med nogen, tænker hver gang der var den der verified, tænker jeg, okay, det, er, jeg skal lige svare den her, fordi det, ja, det er vigtigt. Nu, nu er det bare sådan, nå, oh, det, det er Carsten for Hobro, der bare har <laughs> sig ind, ikke? Men, altså, no, no. men, uh, men, ja. det, det, men det så skal du finde ud af at bruge din Instagram til. Hvis du ikke har løst, og du ikke brænder for at vise dig selv i tiden, så skal du finde ud af at på en anden måde mm. at bruge den. Du kan give den ud til en takeover en gang om ugen, så er der en anden en fra et andet sted i landet, som bare poster løs. Nej, nej, nej. Det, er det var da grineren. Nej, ikke... ah. det var lige at tage sådan noget. Jeg tror bare, jeg skal finde noget at ændre posten, måske bare billeder af en selv. Men det er derfor, at jeg begynder at poste reels fra min podcast, ja, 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 eller andre ting. Ikke? Og, og, jeg, jeg har stålet til de stories der, fordi ja. jeg er sådan en... Jeg gider ikke bare ligge ud og se mit mad hele tiden og sådan noget, og min kæreste har sagt, Mark, du skal lægge mere ud hvad du laver, og sådan ja. lidt. Jamen, synes jeg selv, det er spændende. Not really. Nej, nej, nej. Jeg er ret ligeglad, hvad andre folk, der æder ja, og, og sådan noget. Jeg, jeg synes ikke, det er spændende, så gider jeg heller ikke lægge det ud, bare for at lægge noget ud. Nej, nej, præcis. Men det er jo, ja, det, det er svært at finde på, at skulle øh, udkomme, når det handler om en selv. Ja. Øh, der er jeg jo heldigvis ude af det. Ja, ja. Så det er også det, ja. Men, men ja, jeg kan godt forstå, hvad du mener. Jeg har fulgt på en fyr fra Danmark, som tog billeder af sin øh, udsigt for sin dejlighed hver dag. Bare ud igennem billedet, der var ikke andet end det. Nå. Det synes jeg var genialt. <laughs> altså, Så det var bare det. sådan en ting? Ja, ja. Det var sådan lave en gør det nemt for en selv, i princippet, ikke? Var det en timelapse, eller hvad? Nej, det var bare et billede hver dag. Nå. Ja, ja, samme tidspunkt nogenlunde, ikke? Okay. Så er bare sådan, sådan, ser udsigten ud i dag. Ja, ja præcis. Og... <laughs> ikke redigeret eller noget som helst. Det synes jeg er meget sjovt. Det vil jeg gerne hylde. Det synes jeg er ret grinerende. Ja, det er, det er lige med at finde hvad fanden man lige skal en gøre. sjov vinkel som er nemt ja. at producere men hvor man er stadig kan sælge med i ikke jamen jeg er ikke den der øh, hvad skal man sige humoristisk person øh, og hvis jeg har humor så er det enten med folk der slår så meget det skal eller, du bare kan ikke op, som er virkelig kedeligt men som er sjov fordi at det er kedeligt jamen jeg vil ikke lægge sjove ting ud det er ikke det, er, det er ikke min nej, nej, nej. ting som, så det er også nej, lidt nej. svært du ved at det er ikke den vej jeg vil gå fordi jeg er ikke den der, hvis jeg synes noget er sjovt, så, så er det sådan noget med, så er der en, der eller ja, ja. Et, et eller andet helt sort humor, hvor ja, ja, altså, det er virkelig klar. åndssvagt, så, så synes jeg, det er sjovt. Ikke? Så, så jeg ligger ikke som den der typiske person. Nej, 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 nej. Men det var meget god råd til andre. Hvis det ja, det er roligt. også svært, at man skal ja, føle sig gøre rigtigt for en selv, ja. men man også bare kigge sig omkring og lade, lade sig inspirere, øh, så man ikke føler, at man skal sidde med, okay, hvad skal jeg finde på? Og så kigge mm. på markedet, hvad er der hjemme i forvejen? Hvad mangler der? Hvad kunne du gøre bedre i princippet, ikke? Er noget, noget, jeg hader, når jeg ser Instagram, men <coughs> det er derfor, jeg ikke selv vil gøre det, det er, når jeg går ind på en, en, der har lagt en story op, og så ser jeg bare, der er før mm. de der små hakker deroppe, så er jeg bare sådan, no fucking way, swipe videre til ja, næste, ja. det gider jeg simpelthen ikke. Og så er der nogen, Jamen... du er Ja, ja. Nej, det, åh, oh, der er så mange for en at sig til det hele dagen, og skal se det om aftenen, ikke? Altså, men, men ja, du har ret, det, det kan også blive for meget. Der er folk, der lever og ånder jo bare for Instagram og følger folks liv fuldstændig. Ja, Eller, ja, altså helt Reddit er jo bare folk, der, er i hvert fald de der gossip-sider. Mm. De hater jo meget på folk, der, men det er jo også, de er jo også lidt afhængige af at få noget indhold ud af de her, de her mennesker, ikke? Det er sådan jo. et kærlighedsforhold, kan man sige. Jamen, sådan er det også, jeg kan se, nogle af mine, i hvert fald nogle af dem, jeg har set, der går meget igennem, de skriver til alt, jeg laver. Ja, ja. Og det er altid et eller andet kritisk vinkel, hvor jeg sådan lidt... <laughs> altså, for det første så hjælper du algoritmen, og min video bliver postet flere. Og for den, du ser alt, hvad jeg laver alligevel. Ja, ja. Så jeg forstår ikke det der Nej. med, at man... Man ser alt, hvad en person laver, men man kommer med en had, hadfuld vinkel ja, ja, ja. hver gang. Så hvorfor bliver ved med at følge med? Det er lidt sørgeligt, synes jeg. Det ser jo også noget om, hvor de selv er i livet. Altså, hvis de har brug for at komme ud med noget, for at føle, at de har det lidt bedre. Eller det, men jeg synes altid, det er lidt eko fra, hvor de er i deres mm. eget liv, hvis de har brug for at man gerne skrive noget kritisk. Mm. Men hvis det er sådan her gentageligt, og det er meget negativt. så... Men Hvis det er hadsk, og du sidder og skriver had til det, og målretter den samme mm. person hver gang, så ja. er det i hvert fald forsøg på mobning også. Jo, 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 jo. Og så siger det jo nok lidt også, om hvem er de personer, så det er nok ikke fordi de har et særligt spændende liv det er selv. Det. det er det. Fordi hvis man kan se en person der sidder hver eneste gang skriver en hadfuld, øh, hvis der er en der skriver til dit opslag hver gang og scorer mm. noget had til dig ja, hver ja. gang, ja. så sidder man ikke og tænker, at den der person har nok et mega fedt liv og nej, nej, uh, kone nej. og børn og lykkelig og sådan. Det går noget. nok ikke så godt derhjemme. Nej, men altså. der, der er nok ikke det højeste selvværd. Og det synes jeg bare er lidt synd for de mennesker der sidder ja. og gør sådan noget. Jeg, jeg tror ikke de selv er klar over det. Det kræver noget selvudvikling for dem selv i hvert fald. Og, ja. og, og så skal man virkelig bruge meget tid på at spise rundt til alle dem som er sådan. Ikke? Det er jo nærmest hele Facebook som, øh, som er folk med ja, lavt selvværd, eller hvad det kan være. Ikke? Jamen, jeg, jeg, snakker mere om, ja, også det, men jeg snakker mere om dem, der bare gør det, targeter den samme person, og hver, ja, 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 hver ja, ja. ting, de, de oplever, der, der, er næsten ikke nogen tvivl om det, hvor folk, der skriver, øh, jeg har jo tit fået konstruktiv kritik, det sætter altid pris på, så kan jeg se, at, øh, at den person har måske kun skrevet til det, og så er det endda konstruktivt og ordentligt formuleret. Mm -hmm. Det synes jeg, det er mega fint, at ja, folk de gør. Det ja. er absolut ikke noget mod at få konstruktiv øh, kritik, og jeg har endda øh, tager mange af de ting til mig, folk har skrevet noget konstruktive ting og dermed publikum også lagt mærke til, mm -hmm. at jeg har gjort. Ja. Uh, så det tror jeg, det er noget, de, de sætter rigtig stor pris på. Men hvis der er nogen, der skriver, jeg hadfuldt skede, fuck din podcaster lort eller ja, ja, ja. fuck du Anders Hemmingsens post og lort. Ja, ja, ja. Der kan man, man kan ikke bruge Nej, det til noget. Det men det er jo også det er jo også stadig udtryk for at de er et dårligt sted, steder, de har brug for mm. at komme ud og lyt, lidt for Valentinen for deres hverdagsproblemer, problemer og så op, der er der ham der, han jeg skal også gå til ham. Det han kan sikkert tage det, ikke? Øh, hvor der så vi er jo også bare mennesker, kan man sige, ikke? Jo. Men det var også var meget for dig, altså man skulle kunne navigere i det også, hvis man får alt det der øh, og du læser alt det der på daglig basis. Mm. Det, det var også i et vist punkt, ikke? Altså hvor det gør, du, hvad bruger du af redskaber til det? Jeg bruger ikke så meget tid, altså hvis det er konstruktivt, og hvis de virkelig vil noget med den her besked, så læser jeg jo bruger mm. tid til, fra start til slut, men nogle gange kan man også bare se, at der er et eller andet men jeg får heldigvis ikke særlig meget af det, altså det, i og med, at det ikke er mig som sådan, så er det mere på indholdet, eller de ikke synes, det er sjovt, eller hvad Nej. ved jeg, ikke? men det er også smart, at du anser, Det det der nu, så hvis der er nogen, der bare skriver et eller andet lort til en Instagram bare for at gøre det, eller mm. et eller andet, så er det jo måske engang dig, der læser det, så er det måske bare nej, nogen, nej, der kan det. det ja. Men der kommer faktisk ikke sådan, hvad jeg kan se, øh, som sådan. Det, der bliver, folk bliver rasende over, det hvis jeg spoiler noget, øh, Nå, Frank, Robinson eller... eller noget, som, der er forskel på folk, der har, eller der er nogen, der har viaplay, og nogen, der ikke har viaplay, og når du har viaplay eller et andet, så kan du se afsnittet før de andre, ikke? Og hvis jeg, hvis jeg, jeg følger ikke med i alle de her ting her, nej, nej. så hvis der nogen, det... Folk helt... Jeg mister så mange følger. Gør du det? <laughs> kan jeg <se>? Ja, ja. <laughs> det bliver så sure. <laughs> Men så på den måde, så kan jeg i hvert fald, hvis jeg spoiler noget for folk. Okay. Det skal man selvfølgelig også passe på med. Hvor, hvor længe har du ligget? Du ligger på 1,2 millioner følger nu. Hvor længe har du ligget der? Lang tid. Lang tid? Jeg, jeg tror, jeg, jeg mangler vist er det sådan 8.000 for at komme ind, 1,3, tror jeg. Okay. Men altså, det er jo, det, Er, jo, er det af lidt, føler du? Altså, det er meget steady. Ja. Altså, øh, så, så, der er folk, der hopper fra hver dag, og folk, der kommer til. Så det er meget... Øh... Men du har en femtedel af befolkningen også, ikke? Altså, det er ret jo, kræsigt. jo, jo. Men, øh, men, men, det ligger meget steady, og det ja. er jo egentlig meget fint. Altså. Det er også svært for øh, altså, de, de, største Instagrams i Danmark. Altså, når jeg tænker på en, der har en kæmpe Instagram, så har de 200, 300, 400.000, ikke? Og hvis jo. de er over det, så er det rimelig crazy, ikke? Jo, jo, jo. Så det er store Instagram så, så har du en 1,2. Det er jo helt urealistisk for en almindelig person at ramme. Ja, ja, og, og, alt hvad jeg laver. Dem, der, har, der, er jo mange dansker, der er mange danskere, der har mange flere følgere, end jeg har, men der er det så, at de har et stort publikum i hele verden, ikke? hvor jo. mit bare er rent dansk, så det er, man kan sige, man også ligesom snæder sig ind. Altså, jeg, jeg, jeg tænker også på, på et tidspunkt, man skulle lave sådan, slå sig sammen for Norden på en mm. eller anden måde, og have Norge Sverige med, og, og Finland måske også en dag, ikke? Altså ligesom lave sådan indhold for hele, men der er jo, der, ja, det, det kunne man nok vokse lidt mere, hvis man, hvis man kiggede på følger, ikke? Så du både vil lave noget relevant for Sverige, Norge, og ja, ja, præcis. så ja, skulle du have en, øh, en Anders Høgensen i Norge, og en i Sverige, og en i Danmark. Det kunne man da også, ja. eller lave ja. en eller anden fælles, ikke? Eller på, på kryds og tværs. Det var det gode ved, at min, min profil hedder Anders Hemmingsen DK, fordi den førheden bare Anders Hemmingsen, den blev lukket ned Nå. for 100 år siden, fordi jeg kan ikke huske, det var noget med noget. Der var det vi, jeg, jeg havde 5.000... Jeg poster bare alt muligt, ikke? Og der ja, var da. ingen grænser, der var... vækst hvad det var for noget. Så derfor den hedder DK nu, fordi vi lavede, en, jeg lavede en ny... Hvad men, blev, den, hvad blev den fjernet for, kan du jeg, huske det? Jeg, jeg tror, der var noget med en frisørsalon. En, der havde farvet noget hår eller sådan noget. Det er virkelig mange år siden. Og så blev den fjernet på grund af det? Jamen, der var nogen, der anmeldte det, eller jeg kan ikke Nå. huske, hvor fanden det var. Men det var altså, det var nok blevet rettet, fordi jeg, jeg kan ikke huske, hvad det var, men det var, der var, jeg, jeg havde ikke så mange følgere, man Nej. gik bare bare ikke med alt muligt. Det var meget grovere i starten, hvor fint kan man sige. Ikke? Jo men det gode ved det er, at den hedder jo DK, så kan jeg lukke ned til -E hvis det var. Så, ja, ja. Men altså, nej, jeg har... Nu er der nogen, jeg går ind og tager det navn. <laughs> jeg, har, jeg har det så ja, ja. fint og hygger mig med det, og synes da ikke, det er sjovt den dag, der laver Så det er det vigtigste. Men din nuværende profil, den der er også blevet lukket på gange. Mindes jeg, at du har haft lukket? Den er blevet hacket. Nå, den er blevet hacket? Ja, den er blevet hacket på et tidspunkt. det er ikke så lang tid siden. Måske et lille år siden, eller sådan noget, hvor et, okay. øh, jeg vågner om morgenen. Jeg vågner ret tidligt. Og så klokken sådan halv syv eller sådan noget, der kan jeg bare ikke komme ind på den. Mm. Så står der bare, book box, den er væk. No. Fuck, tænker jeg. Det vildeste er, det første jeg tænker på, da jeg ikke kommer ind på profilen der, det er lettet. Åh oh, hvor nice. Nej, mener du det? Ja, det er faktisk ret skørt, tænker What? jeg. Sådan, fordi det tager det er, det er også meget af ens tid, og det er jo stressende at opdatere. Mm. Nu har vi lige snakker, hvis man skal holde sin profil ved lige hele tiden, så kræver det meget arbejde sådan jo. og sådan noget. Jeg tænker sådan, fuck, hvor nice. Sådan. Oh. Men også lidt nederen, kigger rundt. Der er et, det, jeg skal også for med regningerne, og det er jo ligesom der ja, det, jeg ja. laver. så jeg, jeg, giver måske 10 sekunder, eller så, så er de så ligesom tilbage. Det er fucking nederen, det her. Ikke? Altså, jo. Øhm, så den var blevet øh, hacket i løbet af natten igennem min private Facebook, Nå. tror jeg. Og så er der delt noget børne ulovligt et eller andet øh, ting, som er meget klamt, som jeg ikke ved, hvad er. Men, øh, Men det kan Instagram jo se. Det kan de se, og så lukker de den ned, siger de. Øh, så, og beskyttede øh, den sådan, så... Men det vidste jeg jo ikke, Nej. så øh, jeg har en kontaktperson hos, øh, hos Meta mm -hmm. Instagram, som jeg så skrev til, og han svarede først kl. 9 om morgenen, der var jo mange timer at gå <laughs> og vente lidt, hvad fanden der var sket, ikke? Jo. Øh, og han sagde så, at, det var, at, de lige ville vende tilbage på det. Og så begyndte folk at lægge mærke til, at den var væk. Og så skrev alle medierne og ringer, og, og så håbede de jo på, at jeg var blevet slettet på grund af, at nu fik de ham. ikke og nu, ja, ja, ja. Men jeg vidste jo ikke, så jeg kunne ikke udtale mig om, hvad fanden der var sket. Altså, mm -hmm. Jeg følte ikke selv, at jeg havde gjort noget, som skulle... Mm. Altså. Jeg kan godt huske det. Ja, men, øh, men så om aftenen fik jeg den så tilbage. Det var en meget lang dag. <laughs> men, øh, man, men, du må... sagde, at jeg, jeg, synes, det er vildt, du siger, at du var lettet over, det var Jamen, væk. det var også det, men det var sådan, fordi det, lig, lige, sjovt, det er, ligesom er andet, så er det jo også bare, øh, det tager meget tid, og det tager energi, og, og det, er jo, det er jo ens øh, levevej butik og alt muligt andet, ikke? Øh, tænkte du bare new chapter in life, altså gang Det de tror siger? jeg faktisk, jeg tænkte sådan, mm. nu, det, altså det var ikke fordi, jeg skal lave det for evigt, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave bagefter, men jeg har da noget mm. erfaring med noget, og synes det er sjovt at arbejde med mennesker, og sådan noget, så, men, men, men det var bare sådan, åh, det, var, det var en eller anden skør følelse, jeg kan bare huske, jeg tænkte over, det var egentlig ret, skulle man arbejde mere med det, at det var ligesom var det, der var, <laughs> men tænkte allerførst, ikke no. øh, men, øh, men, man, bliver så hurtigt vendt op til, det er også ret nederen det her, ikke? Jo, ja, fordi det er jo en kæmpe forretning, og en masse penge nu bare... Ja, men, uh, men, men et eller andet sted, så skulle godt være, at man skulle uh, kigge ind i og, og, skulle lave mindre af den her slags, hvor man skal Hvad? være så meget på og tilgængelig hele tiden, ikke? På den her måde. Men når, når du sidder her med mig i dag, så har du en ansat nu, der sidder og... Nej, lige nu, de er der typisk om aftenen. Okay. Uh, så jeg har jo, jeg arbejder jo på ekstrabladet, og der, der sidder jeg egentlig med min... Egentlig betaler de min kontorplads, at jeg okay. sidder derinde og laver det, jeg plejer at lave, men man håber så, at der kommer nogle gode historier ud af det en gang imellem. Ikke? Jo. Så jeg sidder egentlig hele dagen og, og tjekker profilen og laver alt muligt andet selvfølgelig også ved siden af. Ikke? Okay, så, så, din funktion hos blad det er, at hvis du får en historie ind, så kan de bruge den, og så får du noget betaling for Ekstrabladet. Den ja, jeg får fast løn ja. egentlig, så jeg, jeg, er fast, jeg er bare hvad hedder det, medarbejder derinde, kan man sige. Ikke? Okay. Jamen, så det er lidt atypisk influencer. Mange influencer vil jo ringe på læsen af, hvad fanden laver du? Hvorfor er du ikke et bureau ligesom alle andre? Eller... Mm. Men jeg kan egentlig meget godt lide, jeg er også 36, jeg kan godt lide at møde ind på en arbejdsplads og have en hverdag, have folk lavet hvad skal vi spise til så frokost sådan så det ikke det kan det, kan, det kan i hvert fald noget betyder noget for mig det, det er faktisk noget jeg savner utrolig meget og noget jeg føler jeg har behov for mm -hmm. fordi at når jeg, jeg arbejder jo tit derhjemmefra. Mm -hmm. Så står man bare op som sådan, nå, jeg kan lige tænde tv og sådan noget. Hvor man, ja. når man er inde på kontoret, så ved man, okay, man er, der er et formål med det her, det er ikke dit sted. Og det, det er sådan lidt, man skift fra ens hjem til et andet sted, ja. tror jeg, det betyder ret meget for mig. Så, tror jeg, det skaber øh, noget psykisk i hjernen også, ikke? Altså, jo, jo, præcis. Øh, så, så det, det, har jeg vægtet højt, at jeg mm. ligesom skal møde ind et sted. Så det kan godt være, at jeg tjener nok mindre, end hvis jeg var i et bureau, eller jeg havde mit eget 100% firma. Mm men jeg kan sgu egentlig også godt med det, ligesom det er sådan nu at man ligesom møder ind og har en arbejdsdag. Ja, og du har jo også et, uh, hvad skal man sige, et, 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 et andet slags brand, en almindelig influencer. Men når du siger, at, at, at du kunne få mere selv, altså, altså er det sådan, at ekstra blad tager 100% af din kort, cuts, så får du bare normal løn? Øh, det de tager et cut af hver enkelt aftale. Okay, men de tager ikke 100% af det? Åh oh, nej, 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 ah, okay, nej. Jeg var lige bange for, får, at du lavede sådan en aftale. Nej, øh, så, så i princippet, de procenter, de tager, mm. kunne jeg jo også selv få. Jeg kunne få 100% af alt det, jeg ja, ville ja. få. Så ville jeg bare miste månedslønnen, men altså, det... Det, det er vel en 20-30% eller sådan noget, de tager? Ja, sådan noget nu ikke? Ja. Så, så det er meget normalt for etensis at ja. tage det i den ret der, cirka, ikke? Jo, jo. jo. Mm. Så, men, men det, det er jeg også glad for at være derinde. De har jo en stor marketingafdeling, så de sidder mm. jo masser masse sælgere, ligesom et bureau. En bureau har jo måske, jeg ved ikke, det kommer for stort der. De har en lille flok sælgere her, der er bare et helt, et helt etage kun med sælgere. De det er jo gamle gammel firma, så de har jo kontakt til alle mulige kunder, ja, som de har kontakter, Ikke? Så. Er der ikke meget gossip derinde også? Altså, det var på Ja, der var meget gossip derinde. Det er mm. lidt det, der, der bliver kørt med. Og jeg. altså, jeg sidder på somi afdelingen Der okay. har vi været en fem, seks mennesker. Så, så vi er sådan nogle, der er somi så er der breaking. Hvis dronningen mm. falder om og dør, så er det dem, der ligesom de, er på det. Så er der graver som ligesom graver i, lad os sige, mink, ikke? Mink ja, eller altså nogle politiske ting måske eller andet. Og så er der Krim, som er nogen, der ligesom rykker ud på, på mor og altså sådan nogle ting. Ikke? Så ja, der, er, nogle med camera. er virkelig mange redaktioner egentlig. Og så er der underholdningsredaktionen, som, som jeg faktisk har siddet i mange år på BT. Men jo, der er sygt hmm. meget slader, og det er det jo også en del af arbejdet. Ja, ja. med. Og så rykker man, så rykker nogle af journalisterne på noget af det, der i for hvert fald forhøres om, om... Øh, om det nu skulle passe det her, ikke? Jo. Men jo, det er ret sjovt. Det, det er meget, mm -hmm. meget sladder, ikke? Ja, jeg kan godt forestille mig, at det var lidt, altså, men ja, det, det, kan også blive for meget og sådan noget. <tryk> jo, jo, og jeg omgås uh, med mange af dem, eller nogle af dem, som også, når jeg er rundt omkring, men det er noget, der er jo meget af det, som jeg ikke siger, fordi det, folk skal også kunne føle, at de... Uh, at de kan være uh, sig selv sammen med mig, og ikke bare, hey, han sagde det her den anden dag, det, ved, det kunne jeg jo ikke finde på, vel? Så nej, nej, nej. Alt med måde. Men det er der, klart. der er meget sladder. Hvad, hvad vil du lave hvis øh, hvis nu lad os nu sige din Instagram den røg ned mm -hmm. og du ikke længere har Hemmingsen.dk, og du ikke kan komme tilbage mm -hmm. og lave et comeback. Hvad tror du så du vil lave med dit liv? Det ved jeg sgu ikke helt. Altså øh, jeg tror altid at det ligger lidt i mit baghoved at godt kan lide at, at få folks reaktion på et eller andet. Mm. Øh, og jeg skal ikke være foran noget, men bare sådan bagom om på en eller anden måde påvirke dem. Det synes jeg er ret sjovt og sådan regne ud hvad de tænker der kunne være spændende eller hvad de ville falde for. Ja. Det synes jeg altid var sjovt. Og hvad det lige er om det er et marketingbureau eller, <gøk> eller noget andet. Det, det ved jeg sgu ikke. Med. Så det bunder lidt i markedsføringen? Ja, eller mm. ja, jeg synes det er meget sjovt at, at regne folk ud. <gøk> hvad de sådan, synes er spændende og, og hvad de ikke synes er spændende. Det synes jeg er spændende. Og så har jeg altid ved jeg, ikke, jeg altid godt kunne at mig op i lufthavnen. Jeg ved ikke hvorfor. I <gøk> lufthavnen. <gøk> ja, i Københavns lufthavn. Jeg, jeg synes det er så sjovt at være derude. Jamen, altså <gøk> i forhold til hvad, hvad tænker du? Det ved, jeg, jeg ved ikke. Jeg ved ikke hvad jeg skulle lave Det bare vær der. Det, det, har jeg en drøm om. Så det er backup plan. Københavns Lufthavn, hvis uh, Anders Hemmingsen går ned. <laughs> så er jeg derude. Ja. Aflys desværre, vend om. Eller et eller andet, det ved jeg ikke. Men jeg synes ja. bare, jeg synes, jeg synes bare, jeg kan godt lide sådan nogle steder, hvor der, er, der sker meget. Der er ja, der er mange mennesker derude. Ja, og men det du er også det, det er lidt øh, sjovt, du siger det, når du siger, at du er lidt introvert og generet, jo, fordi der sker jo meget. Øh, men jeg kan godt lide at kigge på mennesker, observere mennesker. Jeg er også en af dem, der sidder på caféen og sådan, prøver at regne ud, hvad folk laver til dagligt, eller hvis man ligger på poolen, og man kigger over på en familie, sådan, okay, de skændes helt sikkert med det her. Nu har han de gjort det tre gange, eller du ved ikke. Du, ikke? man jo. tænker det bare. Det synes jeg, det synes, det var også lidt at regne folk ud i princippet, ikke? Om det, men jeg synes bare, det er sjovt at observere mennesker. Hva, hvad har du regnet ud om mig, inden du så kommer her? Eller sådan, nu, nu skal jeg, på. ja, men jeg skal regne ud om dig. Jeg ved ikke sådan, meget i med du, jeg har ikke set så meget dansk YouTube Men jeg kunne forestille mig At, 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 at du har lavet sindssygt meget indhold Jeg forestiller mig lidt Du var sådan lidt en øh, Sådan en, som en Altså brohav synes jeg var fucking nice Han, mm. han lavede noget ordentligt indhold Det tænkte jeg også du gjorde Du var sådan en anerkendt YouTuber Du var en af dem der var med Til at starte mm. holdet derinde øh, Også med Jeg ved ikke Morten mønster og de andre Det kan jeg ikke så mange øh. Men de har sådan et slæng så, så jeg, også det så, jeg tænkte, at du var en ordentlig en, fordi det, jeg, jeg, tænkte bare, jeg følte mig tryg ved at sige ja. Mm. Øhm, og så kan du godt lide biler, tænker jeg, ja. og hurtige biler, og også lidt sådan en fyr der. Ja, en lille smule. Det, det lidt gamle, kan jeg se, eller hvad? Er det, er det jo, bare det, de, dem fik jeg for lavet for 5-6 år siden, tror jeg. Ja. Og så tror jeg, har du også været gamer? Jeg har også været gamer, ja. ja. Og så har du sikkert haft en masse blinklys i baggrunden, når du sidder og, og Ja, jamen, ja, jeg har, jeg, har, faktisk et af de mest øh, <coughs> hvad skal man sige, højteknologiske gaming setups i Danmark. Ja, men jeg bruger det ikke så meget nej, lige nu. Uh, nu laver jeg mere af det her, men, men, men du har noget ret i det lige nu, så laver jeg mere ordentligt indhold, hvor før i tiden, lad os skrue fire år tilbage, så laver jeg masser masse åndssvagt indhold. Ikke? Og det altså, tror jeg også, man skal ja. også passe på med at kalde det for åndssvagt indhold, fordi det har været med at skabe, hvor man så er nu. så ja, ja. nu har jeg prøvet det af, for mm. nu har jeg gjort det, ligesom alle de andre. Ja, det er det også uger. noget med alderen at gøre, ikke? Ja, at man jo. er blevet ældre, altså, jo. nu er jeg 27, Men, men du har ret i, Rasmus, <coughs> han, laver... Altså... Jamen, den der, der er sådan en flok af, har klaret den godt, så er der mange, der laver et muligt andet, eller måske faldet fra, eller hvad ved jeg, ikke? Ja, men jeg lavede det siden øh, 2012. Øh, ja, okay. Hvor jeg startede med YouTube, så har jeg været livestreamer, og så har jeg lavet det ene og det andet, ikke? Altså, jeg, jeg prøver lidt forskellige ting ad, og, jo, jo, og nu laver jeg de her podcasts, men altså, det er... Mit formål med at lave de her podcasts, det er også at være ordentlig, og ikke mm. lave et eller andet åndssvagt øh, format. <høk> altså, jo, jo, fordi præcis. det er... Det ligger ikke til mig længere. Jeg synes ikke, det er fedt at lave. Nej, så. nej, men man har måske prøvet noget andet, og, og der fungerer for nogen jo at skaje ud, ikke? og lave lidt pranks, og hvad fanden ved jeg efterhånden, hvad de har gjort. Ikke? Er alle, det, det <coughs> der er metaen lige nu på, på YouTube kalder, det er at være en mini-Mr. Beast i Danmark. Ja. Alle laver sådan noget Mr. Beast indhold. <coughs> og uh, give noget væk, og kunne det være fedt, hvis... Uh... Jo, altså uh, lidt like Jesus, eller uh, 100 kroner vs. Uh, 5.000 kroner hotel, eller ja, ja. Uh, 10 kroner vs. Uh, 1.000 kroner restaurant, og sådan noget. <coughs> ja, ja. Ikke? Altså, det er sådan noget standard. Var det er ikke BuzzFeed, der det. Til at starte med? Jo, det tror jeg, og så samlede Mr. Beast op og gjorde det meget bedre, og nu gør alle det bare, ikke? Altså, nu er det bare blevet en trend, eller øh, er 24 timer i en bil, eller øh, ja, ja. Øh, lever af det her i 24 timer, eller spiser blå mad, og altså, det er noget det folk laver, det gider jeg simpelthen ikke lave. Nej, nej. Altså, det synes jeg simpelthen er... Men folk, de lapper det i sig, og virker. De det er virker. også godt indhold, ikke? Du ved, der er en proces, der er start mm. til slut, og man får, altså, får udløst et eller andet ved at se øh, den billige og den dyre ting, eller hvad ved jeg ikke? jo. Eller, så men jeg synes han er ikke ret god. <coughs> altså Mr Beast. Jo, men, Mr Beast er er sindssygt, men det er det er alle dem, der prøver at være en mini Mr. Beast, som, som ligesom fejler i det, Jeg ja. øh, synes jeg, hvor det bliver lidt for, for meget. Altså, jeg er sådan en, I respect the grind, det siger jeg altid til de folk, der jeg respekterer, at du prøver at opnå et eller andet her, men man skal bare ikke komme ud og sige, at det er uh, gig originalt. Altså, det, så ja, skal man introducere videoer med, jeg, jeg er kæmpe fan af Mr. Beast, nu prøver vi det her om dansk version, kig med, hvis du har lyst. Jamen, jeg tror, det er sådan, at det er alle, der laver, så jeg tror engang, at dem, der laver på dansk, de måske nødvendigvis er blevet inspireret af Mr. Beast, <coughs> fordi at alle på engelsk laver det også, så... Går man bare på hotlisten, eller giver på den der trending liste, eller på YouTube, og så kan man se, hvad der får flest, så tænker jeg. okay, den der kan vi godt lave noget. Al hotlisten er lidt sjov, det er i forhold til, hvor mange subscribers du har også, og i forhold til, hvor meget øh, gennemsnitlige visninger, click rate for eksponering, og mm -hmm. der, der er en masse krav der, altså det er ikke det er ikke de mest populære video, der er derinde, men det er det mest populære i forhold til, hvad hvor du er på platform, hvor mange følger du har og sådan noget. Okay, så det, det, er sådan en hotlist, den fungerer derinde. Ja, ja, det er bare sjovt. Jeg synes bare, at jeg snakkede med en gang, om de bare gik ind og kiggede på en liste, og så så at de, hvad der er mest i verden endnu, og så kopierede de den bare. Altså i princippet, det jeg laver mm. også bare en kopi af Line altså, så det er jo ikke fordi, jeg skal spille her lige på nogen måde. Nej, det er jo ikke sådan, at det, du laver man... nu er en kopi, nej, det er lidt svært at sige, <coughs> det, det er jo, det er jo noget... Men det er i hvert fald inspireret af det, ikke? Ja, ja. Men at en en til en, hvor de er billige og så dyrt, så, jo, jo. så det er det måske også lidt uopfindsomt. Ja, men det er, når alle laver det, men man kan så også sige, når jeg laver podcast, er det så en kopi af eller andre podcast, ikke? Fordi, det er svært. svært. det er at være... svært, at, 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 være. nyskabende, ikke? Altså, jo. og dem, der har lavet den første podcast om et eller andet, er mm. også inspireret af noget andet. Så sådan er det jo altid. Ja, så kan det være, at de inspirerer radio og talkshow, og det er der, det kommer det er fra. Det. Eller det, har jeg faktisk ikke lige læst op på. Det er lidt skidt af mig. Det burde det nok vide. <laughs> det burde det nok vide, ikke? Men, men det kommer jo altid noget inspiration fra. Det er jo fint, at man får inspiration for noget, og så øh, laver det innovativt og endnu bedre. Altså det er jo sådan, at, store virksomheder, de op det det. opstår, ikke? Altså det det. Facebook og Spotify mm -hmm. og alle andre ting. Altså de er jo opstår ved, at de har set noget. Mm -hmm. øh, og Google og andre ting, ikke? Altså de har set noget, det fungerer ikke særlig godt. Lad os prøve at gøre det, det er bedre. Det. De har lidt på, hvad, der ikke, hvad de ikke tænkte selv fungerer. Jeg ja. ikke, vi har været brugere måske. Ikke? Så det er, jo, det er jo meget smart. Men problemet med de danske mini der er bare, de overgår ikke Masterpiece, for det, det, er umuligt. <laughs> Men han, han, smider to millioner dollars ind i hver video. Eller ja, sådan altså, det er fuldstændig ja. grotesk. Ja. Man gør, så der er ikke nogen, der kan slå ham rigtigt. Ja. Så det er derfor, jeg synes, at det er det er lidt fæsen, at vi kan yeah. godt løfte niveauet lidt. Ja, men det, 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 er der, du er ret i, for eksempel sådan en som Rastus Brohaver, han laver netop ikke sådan noget indhold. Mm. Der. Men det, ja, ja. Jeg, jeg tror også, nogle gange, jeg ville falde fordi jeg Mister mistet bis. Jeg ved ikke, om jeg vil falde på dansk, men altså, Nej. jeg har fandme set meget PewDiePie til gengæld. Ham har mm. jeg vokset op med. Som ham, um... Han har lige blevet, blevet far og fået børn og sådan noget. Det tror jeg, og, um... jeg godt. Og trukket ja. sig lidt for YouTube. Han laver det lidt som hobby nu. Ja, det... Jeg tror, han har tjent de penge, han skal. Jeg tror ikke, ja, han har ja, sådan en en kan jeg jo egentlig også godt lide. Han har da sikkert også været med en masse storms og kopieret andre. Hvad fanden jeg, ikke? Men, men jeg synes, han, er, han kan jeg fandme godt lide. Ja, han er sgu nice at følge med i, hvad, han, det hvad mest, han laver. Det er mest Felix' personlighed, tror jeg, folk de er falden for, fordi han har også lavet meget reaction-videoer og sådan ja, ja, noget lidt præcis. nemmere indhold, men ja, han er også bare kendt for at have lavet alt muligt. Jeg tror, det er, det er hans personlighed, folk, de er. Det er også lidt sådan, nu snakker vi om Brohave, som også er ude at fiske nu, så det er jo også meget langt væk fra, at han er ude, altså, hvad ved jeg, ikke? Så jo. det kan jo være, at folk bevæger sig lidt mere over en anden vej, hvor man lærer dem bedre at kende, eller sådan lidt bag om kameraet, og sådan er vi også, ud over mm. at være... På, på en YouTube. Jeg tror bare, det er folk, de skal huske, og det er i hvert fald det, jeg har taget videre med mit nye brand, og det, og det jeg er i gang med at opbygge, det er, at jeg vil være mere mig selv mm. i stedet for at prøve at være en anden. Øh, ja. Fordi det der med at prøve at være en overgivet udgave af sig selv og sådan noget, det virker ikke i den lange ende. Vær du ja. bare mere dig selv og, ja. og own, hvad du egentlig har interesser og, og sådan noget, og så lav det, fordi du elsker det, og ikke fordi, at det er fordi du tænker, at jeg skal bare have masser af views og sådan noget. Lav det, fordi du virkelig brænder for det. det, er det. Æ, og så kan det godt være, at du brænder for at lave og også, gerne med at have det forstår jeg godt, men åbne op til, hvad dine interesser er, og så lav noget med det, mm -hmm. Æ, og så vær mere original, så når du længere. Uh, det er i hvert fald de YouTube, jeg snakker med uh, i min podcast, det, det føler jeg, det er, det Først, er rigtig man, meget Du har dem. også lært den her vej. Du måske også med fra starten af YouTube i Danmark, ikke? så du kan også sige det nu, at du, ligesom mm. har, du har også prøvet det andet, og nu ved du, at det her fungerer. Ikke? Og så næste generation, de går til mm. tilbage igen til at lave det gamle, ja. og så skal de sige, det er meget pendul, hvordan man ligesom... Uh... Jeg har lavet ting for, for og udelukkende, det har jeg gjort, så det er mm. ikke, fordi jeg er en eller anden helgen, der, der, ikke der ikke har gjort, fordi jeg har gjort det, men det er bare, jeg har lært af det og sagt, okay, det skal jeg ikke gøre nej, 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 nej. på den der måde der. Ja. så, øh, så derfor laver det anderledes nu. Men, men, derfor er der stadig rigtig mange, øh, ja, der kan tage... Jeg tror, de kan bruge det råd her, for jeg tror, det, de indsætter det om fire eller fem år, hvis de ja, er unge nu, ikke? det er det, det er det. Så kan de lære det, når de, hvis de lytter til den her podcast der. <laughs> lige præcis. Anders Hemmingsen, tusind tak, fordi du gad at være med. Tak fordi jeg måtte. Det var en fornøjelse at møde Kæmpe, dig. I lige måde. Kæmpe fornøjelse, du gad at, at være med, og jeg håber, det kunne blive en anden gang igen. Meget gerne. Fedt. Tak, Anders. Tak.